Velkommen. Velkommen til den her scene. Det er her, at medicinske tidsskrifter og Sundheds-TV har en række sundhedsdebatter. Og nu skal vi snakke innovativ medicin og alt det nye spændende, der er på vej, og som jo gerne skulle blive tilgængeligt for patienter også. Og hvordan er situationen der? Det er de problemstillinger, der skal snakkes om her. Det foregår på den måde, at, at sessionen er delt i to, og vi starter med at Susanne Ziba, som er vært på på den podcast-serie, der hedder Ramt af livet. Hvis ikke I kender den, så skulle I alle tage og besøge dem og se nogle af de patientfortællinger, der I kan finde der. Der er rigtig mange der, og det er meget populært og også sindssygt interessant. Så vi starter med den her patientdel, og så bagefter er der en mere politisk diskussion. I kan se, at vi har gjort os umage med at filme det, og det er fordi, at når den her debat er slut, og I alle sammen er rejst hjem, så vil vi begynde at distribuere brudstykker fra den her debat, sådan at vi vil jo ikke så gerne have, at debatten går i glemmebogen. Og det er vores måde at løse det problem på. Så, og det vil I også kunne se på sociale medier og i nogle af de medier. Hvis I kender vores medier, så bliver de også distribueret der. Okay. Godt. Men først ordet til Susanne. Tak. Tak, Christian. Mange tak. Ja, det er mig, der skal tage jer igennem den første del her af innovativ medicin. Nu skal det handle om mennesker, der er alvorligt syge, og deres muligheder for behandling, eller jeg får lyst til at sige mangel på samme. Bjarne nikker dernede. Ja, du er min gæst om lidt. Vi har i den her forbindelse inviteret 3 gæster på scenen her, hvor den ene er Bjarne og hans kone Lisbeth, og Lisbeth har en stor andel i, at Bjarne han er rask i dag. Det skal vi snakke meget mere om lidt. Bjarne han har været i behandling for lymfekræft, og så skal vi tale med Mette, der lider af spredt brystkræft. Til sidst i denne her session her af første delen, der er I meget velkommen til at stille spørgsmål til vores gæster. Så vi håber, at I har en masse dejlige spørgsmål til vores gæster. Vi starter med dig, Mette. Ja. Velkommen til. Tak skal du have. Ja, Mette, du lever med spredt brystkræft og ved, at der snart ikke er flere behandlingstilbud i skuffen, og det har store konsekvenser for den måde, du lever på. Blandt andet så har du sørget for at have en kæmpe opsparing, så du selv kan betale for din behandling, hvis det bliver nødvendigt en dag. Ja. Jeg skal lige høre, hvordan har du det sådan med lungerne? Jeg har lidt åndenød. Ja, jeg har noget væske i mine lunger, som gør, at jeg trækker vejret lidt tungt. Ja. Så det er ikke kun nervøsitet, det er også lungerne. Ja, yes, så har vi det på plads. Mette, vi skruer lige tiden tilbage til 2011, fordi der ringer du nemlig til din praktiserende læge. Hvorfor gør du det? Jamen det gør jeg simpelthen, fordi at ved det ene bryst ser lidt mystisk ud. Jeg har sådan en indadvendt brystvorte, og jeg har jo læst, at det skal man lige passe på. Jeg er ikke i mammografiscreeningsprogrammet endnu på det tidspunkt, så jeg har ikke fået mammografi. Må jeg så lige høre, hvor gammel er du så på det tidspunkt? Der er 49. Ja, det er lige på nettet, grænsen, ikke? Ja. Og så er hun hurtig, og kræftpakkerne virker jo, og lige meget hurtigt, så er jeg videre i systemet. Lægen antager, altså den læge på, det var så, jeg boede på daværende tidspunkt i Holbæk, og det vil sige, at jeg hørte til Region Sjælland. Og der kommer man så til Ringsted på daværende tidspunkt, til Ringsted. Og der sagde lægen, jeg tror ikke, det er noget. Men det var det. Det viste sig så, at med biopsi og så videre, at der sad en stor knude. Den sad bare godt gemt. Hvor sad den henne? Den sad helt op på brystbenet nærmest. Så den var der ingen, der kunne mærke. Ikke engang hendes erfarne hænder. Nej. Og så startede hele cirkuset med
kemoterapi og operation og strålebehandling. Ja, fordi i 12, undskyld, jeg afbryder, fordi i 2012, der kommer du i behandling. Og hvad er det helt konkret, du kommer i behandling med? Ja, det er så, som jeg siger, kemoterapi, operation. De skulle have knuden til at blive mindre, inden de opererer. Og så operation, og så strålebehandling. Og det vil sige, at det meste af 2012 går med behandlinger. Og hvad så derefter? Jamen, så er jeg jo sådan set erklæret kræftfri. Og går i gang med at arbejde igen, som jeg har med det arbejde, som jeg er glad for, og arbejder fuld tid, og det gør jeg så i de næste 8 år. Og tror egentlig, at jeg er sådan nogenlunde home free. Ja, man ved det jo godt. Inderst inde ved man jo godt, der er en risiko for tilbagefald. Det ved man i brystkræftkredse, og også i de grupper af kvinder, som jeg har mødtes med. Har jeg også mødt en kvinde, som fik tilbagefald. Ikke? Så i de der 8 år, hvor det faktisk går der rigtig godt, og du er tilbage på arbejdsmarkedet, tænker du meget over, at der kan være et tilbagefald her? Nej, jeg tænker ikke meget over det. Jeg tænker på det, men det er bestemt ikke noget, der fylder min hverdag. Jeg har et godt liv og et aktivt liv. Og der er jo de her antihormonpiller, som jeg skal spise hver dag i 10 år. Og det gør jeg jo så artigt, fordi det er jo det, som skulle holde det væk, hvis der endelig skulle være noget. Ikke? I hvert fald håbet, at det gør. Og så er der kontroller også hver halve år. Så efter 5 år, der får du altså et brev, hvor de har lavet om på reglerne, så man ikke længere skal fremmøde til fysisk kontrol, men man skal tjekke selv, om der er noget unormalt. Men det får du lavet om på. Ja, altså, og jeg kan godt sige, at det er måske lidt forkælet af mig, fordi jeg ved, at der er rigtig mange kvinder, som egentlig er tilfredse med, at man selv skal råbe vagt i gevær, og at man slipper for det der sygehustilknytning, som jo også kan være traumatiserende i sig selv. Men for mig var det simpelthen enormt utrygt, at jeg pludselig skulle overlades til mine egne fornemmelser. Så jeg var en besværlig patient, som slog i bordet og af en eller anden grund, og jeg har altså rigtig fundet ud af, hvorfor. Så lykkedes det mig altså at blive indkaldt hver halve år, også fremadrettet. Så ja, den kom så ikke til at gælde for mig, den regel. Men ellers så skulle jeg have fået tilsendt mine antihormonpiller med posten. Og så skulle man selv ligesom have været vågen, ikke? Ja. Men så blev du altså indkaldt til en fysisk kontrol i 2019. Ja. Hvad er det så, de opdager ved den her kontrol? Jamen altså, jeg siger bare som sådan en helt almindelig, sådan et eller andet sted, en efterretningssag. Jeg tænker ikke, der er noget i det. Jeg synes, jeg har lidt åndenød. Men det er altså et advarselssignal. Jeg har det jo godt på alle mulige andre parametre. Men jeg har lidt åndenød. Og der er lægen altså vågen og siger, det skal du ikke have. Vi er nødt til at lave en scanning. Og så bliver jeg scannet. Og så viser det sig, at der sidder altså noget på lungerne. Man kan bare ikke rigtig se, hvad det er. Så det, der sker der efterfølgende, det er, at den almindelige CT-scanning, jeg får, det er ikke nok, så jeg skal have en PET-CT-scanning. Og det får jeg så lige omkring juletid. Der mellem 19 og 20. Ja. Og hvad opdager de så her ved juletid? Jamen altså, nu er det, jeg skal passe på, at jeg ikke fortaber mig i frustrationer, fordi jeg er jo tilknyttet Næstved sygehus på det tidspunkt. Og jeg kommer altså ind til en læge, som skal give mig svaret på den her PET-CT-scanning, som taler så dårligt dansk, at jeg faktisk ikke kan forstå, hvad han siger. Og min mand kan det heller ikke. Vi sidder helt ude på kanten af stolen for sådan at prøve at fange, hvad der bliver sagt. Og i modsætning til Rigshospitalet, hvor jeg går nu, er der ikke en sygeplejerske med. Det vil sige, det er en dårlig dansktalende læge, helt alene, der skal give mig et svar. Og jeg er jo lægmand. Jeg har jo ikke særlig meget forstand på de her ting. Og en PET-scanning, den kan altså, det ved sikkert mange af jer, den kan jo få alting til at lyse op. Det er jo ikke kun cancer. Altså, man kan have en lille betændelsestilstand, puff, så lyser det op, ikke? Og så han fik fortalt mig, og så gav han mig et stykke papir, hvor jeg kunne læse det, fordi jeg kunne ikke rigtig forstå, hvad han sagde. Jeg sådan set havde cancer. Jeg stort set all over. Altså, jeg havde det i tarmen, i leveren, i lungerne, i knoglerne, alle steder. Og det var jo noget af en kamel lige at sluge på et meget, meget svært forståeligt dansk. Og så spørger jeg sådan, tak for kaffe, siger jeg så. Hvor lang tid er jeg igen? Ja, 3 år, siger han så. Altså nu går jeg på 5. år, vil jeg lige sige. Ikke? Altså jeg var fuldstændig slået i gulvet efter den samtale. Og havde jeg været kæk og ikke havde fået alt det her grimme at vide, så havde jeg jo klaget. Altså. Men det gjorde jeg jo ikke, fordi jeg var ramt.
I marts 2020, der kommer du så ind til en ny læge, der hedder Julie, og hun griber dig. Hvad gør hun for dig? Det er jo simpelthen fordi, at jeg får jo kampånden tilbage, da der er gået et stykke tid, ikke? Og for det første, så får jeg at vide, der sker jo det, at jeg bliver undersøgt alle de her steder i kroppen, der skulle være kræft, og det var der jo så ikke. Det viste sig, at det var jo falsk positivt svar. Jeg har kræft i mine knogler. Og så har jeg nogle meget gedigne stråleskader i den ene lunge. Og det var det, der lyste op. Ja. Resten er ikke kræft. Nej. Resten er alt muligt andet. Ja. Så det var jo allerede... så bliver man jo næsten glad i gåseøjne fra at have haft kræft i hele kroppen til at så sige, okay, det var ikke knoglerne. Og der er det også. Og åndenøden. Det er jo bare sådan heldigt, at jeg havde åndenød. Det er på grund af stråleskader. Men så opdager man jo det i knoglerne, så det har jo bare været heldigt. Men jeg får altså kampånden igen, og jeg brokker mig og siger, at det kan simpelthen ikke være rigtigt, at jeg ikke skal kunne forstå, hvad der bliver sagt til mig, at jeg ikke skal kunne forstå, hvad for en behandlingsplan, der bliver lagt for mig. Altså, alting var uvist for mig. Og så siger den kontaktsygeplejerske, jeg har, jamen, vi finder en anden læge til dig. Og så siger jeg, og så bliver jeg jo lidt streng. Sådan er jeg slet ikke normalt. Så siger jeg, kan hun snakke dansk? Altså, det bliver simpelthen så vigtigt for mig, at jeg kunne forstå, hvad der blev sagt. Ja, men Julie, hun er dansk, og hun er vores professor. Så tænker jeg, okay, så håber jeg, der er gode hen. Og det var jeg også. Ja, for der kommer så et lyspunkt. Vi springer lidt i det, men det skal vi også, for det er en lang historie. Travlt, desværre. Men der kommer et lyspunkt. Du kommer hjem på et tidspunkt, hvor du er velbehandlet. Hvad skal det sige, at du er velbehandlet her? Jamen, det vil sige, at der kommer ro på. Altså, der er ikke noget, der vokser. Knoglerne, de har det skidt, men de har det ikke værre. De får det ikke værre. Så jeg er sådan set, jeg får noget kemoterapi, og det virker på mig. Så. Du bliver så overflyttet til Rigshospitalet, fordi I flytter til København. Ja. Hvordan er det at komme på Rigshospitalet? Jamen, det er jo helt anderledes. Jeg havde en god læge, Julie. Det skal siges. Men Næstved er et pudsigt sted at komme. Og der er jeg ved jo ikke, om det er sådan, men det virker bare som om, der er flere ressourcer på Rigshospitalet. Og jeg har aldrig nogensinde siddet til en samtale med en læge, uden der har været en sygeplejerske til stede. Og det er den sygeplejerske, som også behandler mig. Altså, selvfølgelig skal hun holde ferie en gang imellem og sådan noget. Men nu er jeg kommet der i 4 år, og det er stort set været den samme læge og den samme sygeplejerske, jeg har haft i 4 år. Sådan. Altså, måske har jeg bare været død heldigt, men det er en enorm tryghed. Jeg kender dem jo rigtig godt nu. Ja. Hvad er din status i dag? Ja, men den er ikke så god, altså forstået på den måde. Jeg har lige været til samtale med lægen her faktisk i den her uge, og jeg har fået så mange behandlinger, forskellige behandlinger nu, så det, der er status, det er, at de begynder at virke dårligere. Og det er jo åbenbart sådan, det er. At man kan ikke regne med, at... Altså, der er måske 15% af patienterne, der responderer på en behandling som nu. Altså, jeg tror, jeg har fået 5 forskellige nu, ikke? Der responderer på det, og det væske i lungerne, som gerne skulle blive taget ved hjælp af behandlingen, forsvinder ikke. Så der er noget, der ikke fungerer, som det skal lige nu. Og vi er kommet dertil, altså det er kommet dertil, men det er fordi, det er sådan, jeg opfatter det, når det bliver sagt til mig, at nu skal vi snakke palliation. Ja, det er ikke noget med, at jeg er terminal, men vi skal snakke livskvalitet. Meget højere grad, end vi har gjort indtil nu. For det kan godt være, at jeg ikke har et meget langt liv foran mig. Det har jeg jo godt nok vidst hele tiden, men det kan også godt være, at det måske er lidt kortere, end jeg havde håbet på. Så det, der er tale om nu, det er at få det bedste ud af det liv, der er. Er det, fordi der ikke er så mange behandlingstilbud tilbage til dig? Der er jo nok nogle af de konventionelle behandlingstilbud tilbage, men virkningen bliver mere og mere begrænset. Og så er det jo også, at jeg går og håber, at næste gang, vi skal have en samtale, jeg så kan få præsenteret også mit ønske om at få viften bredt ud. Sådan så jeg også, fordi det ved min læge også godt, men det skal hun have vide en gang til, at jeg er parat til at gøre meget. Og jeg er også parat til at rejse til udlandet, hvis det er det, der skal til. Ja. For det er nemlig det sidste spørgsmål, vi skal hen til, og det er nemlig, hvad har du gjort for at sikre dig selv her bedst muligt? Ja, altså min mand og jeg, vi gjorde på et meget tidligt tidspunkt det, at dels så flyttede vi fra Holbæk, og det var en gammel drøm. Men det var rigtig godt, vi gjorde det, fordi vi flyttede fra et hus, hvor vi har boet med alle vores børn og sådan noget, og så til en lille lejlighed inde i København.
men også et sted, hvor vi kunne dyrke vores kulturinteresser i langt højere grad, end hvis man altid skal frem og tilbage fra provinsen ind til København. Og det var vigtigt for mig, for vi allerede der var vi jo klar over, at det her det handler om livskvalitet, og den skal have på den store klinge. Og i starten havde jeg også rigtig meget energi, så vi kunne gøre rigtig meget. Så vi flyttede ind i en lille bit lejlighed, altså halvt så stor som det hus, vi havde, og så gjorde vi det, at vi solgte vores sommerhus, som er et gammelt familiehus, og det var med sorg i sinde og alt muligt, men der var ikke kræfter til, at vi kunne holde det, hvis din mand skulle gøre det alene, og så fik vi realiseret rigtig mange penge. Men var der ikke også en anden lille bagtanke med, at I solgte det her sommerhus? Jo, det var, at vi fik realiseret en masse penge, som vi kunne bruge til en behandling. Ja. Altså, det er jo vores held, at vi havde vi ikke haft det sommerhus, så havde vi ikke haft millioner til det. Så I blev simpelthen enige om at sælge sommerhuset for at have råd til, altså, hvis du skal til udlandet? Det er jo altid et samspil af mange ting. Det er jo ikke den eneste grund, men det var også en grund, og en vigtig grund. Ja. Og så selvfølgelig også, at vi ikke havde kræfter til at holde det, ikke? Ja. Men hvad siger du til? Det bliver lige det sidste spørgsmål for nu, desværre, men bliv endelig hængende. Ja. Det er jo ikke alle, der lige har et sommerhus, man kan sælge, vel? Nej. Altså, hvad siger du til den mulighed? Jeg synes, det er fuldstændig urimeligt, at det skal være sådan. Altså, fordi den behandling, som kan gøre os rask, jeg bliver ikke rask, men den behandling, der eventuelt kunne forlænge mit liv, den skal jo komme alle i min situation til gode. Ja. Altså, der er jo et eller andet helt skævt i det samfund, som jeg levede og var opvokset med. Jeg er 60 år, ikke? Altså, jeg er jo opvokset i et samfund, hvor der var lighed, og hvor vi holdt hånden under de svageste. Altså, det er jo fuldstændig... Sådan er det åbenbart ikke længere i Danmark. Det er den stærkestes ret og den rigestes ret. Og så er jeg jo ikke noget dydsmønster, der siger, så holder jeg mig også fra det. Der står jeg mig selv nærmest, men med min... alt, hvad jeg har af moral og sådan noget, synes jeg, det er helt, helt forkert. Men det er jo desværre et generelt problem i vores samfund, at de stærkestes ret, ikke? Ja, og det skal vi snakke meget mere om i debatten, der kommer, hvor du jo også sidder hernede, ikke også? Ja. Tusind tak, fordi du kom med det lige og hurtigt fortalte os om din status. Og så skal vi have Bjarne og Lisbeth heroppe på scenen. Ja. Og jamen Lisbeth, du må da gerne sidde der for den lyserøde pude. Lyserøde pude, det var det. Så tager jeg bare den. Ja. Ja. Yes, det. Godt. Mm-hmm. I 2019, der udvikler din lymfekræft sig, Bjarne, til en diffus storcellet B-cellelymfom, der kun kan behandles med en såkaldt CAR-T-cellebehandling. Men den behandlingsform, den er altså ikke godkendt i Danmark på det her tidspunkt. Derfor så kaster I jer ud i at finde et hospital i udlandet, der kan hjælpe, for behandlingen den er nemlig godkendt mange andre steder. Så udover en kamp om liv og død, så oplever I også en kamp om de 1,5 millioner kroner, behandlingen koster i udlandet. Bjarne, hvad er de første symptomer på din sygdom? Symptomerne? Symptomerne, ja. Symptomerne fra starten af, det var jo en non-Hodgkins lymfomkræft, jeg har fået for 12 år siden. Så først 7 år efter, altså i 2019, som du nævnte, der udviklede jeg til en aggressiv type, som er storcellet B-lymfom. Og det var den, der var problemet, for den kunne ikke behandle med de kemobehandlinger, vi har i Danmark. Jeg har fået samtlige kemobehandlinger i Danmark, bare for at fjerne den almindelige non-Hodgkins. Men det lykkedes heller ikke i år. Så var nu at udvikle sig til den her aggressive form. Statistikken på det tidspunkt var, hvis ikke at man gjorde noget, så må man dø inden for halvt år. Men der er noget med, at de ikke tror, de tror, det er alt muligt andet, indtil de får stillet diagnosen. Ja, altså i 2012, hvor den udvikler sig, starter det med, at vi kommer hjem fra en større udlandsrejse, og Bjarne får noget feber, og ingen kan rigtig finde ud af det, men det ender så med, at de mener nok, det er noget blærebetændelse, han har. Og han får penicillin, og det får han igen 14 dage efter, og bliver også indlagt på Køge, for det er ikke normalt, at en mand får blærebetændelse 2 gange. Og så starter hele showet jo med undersøgelse for denguefeber og alle de tropiske sygdomme, man kan
Men det ender med, at vi i juli 2012 får diagnosen, at det er en non-Hodgkins lymfom, som så bliver behandlet på det tidspunkt. Ikke? Ja. Og behandlingerne virker på det tidspunkt. Ja, på det tidspunkt. Og bare lige sådan for at opsamle her, så i 2019, der sker der jo noget, fordi uden varsel, der transformerer din sygdom sig jo så til en diffus storcellet B-celle-lymfom. Og efter en periode med kemobehandlinger, så står det jo klart, at din sygdom den fortsat udvikler sig, og beskeden den lyder, at den eneste mulighed for dig, det er CAR-T-cellebehandling, som jo ikke er tilgængelig i Danmark. Det er det, som lægerne anbefaler. Min læge anbefaler det, plus en del andre i afdelingen, og de sender en ansøgning til den regionale lægemiddelkomité, som en af dem, der kan afgøre, om der er en patient, altså en bestemt patient, skal have den behandling. Det blev afvist af den regionale lægemiddelkomité. Så gik vi først videre og fik en second opinion. En second opinion, det er, hvor læger, det var 3 forskellige steder, Rigshospitalet, Odense og Aalborg, der går ind og vurderer lægerne på Roskildes anbefaling. Og de bakker totalt op om den rigtige behandling. Trods det, så afviser Region Sjælland igen at gøre noget. Og de anbefaler heller ikke, som der står i sundhedsloven, at hvis man ikke kan give behandling i Danmark, så skal man henvise til behandling i EU-landet. Det gør man heller ikke. Vi så faktisk i den situation, at vi må prøve at finde en anden løsning. Og så var vi kom videre til at de muligheder, der nu var. Nu var det samtidig under corona jo. Så i første omgang fik vi egentlig kontakt til, at det kunne blive en behandling i Israel. Men den lukkede de så ned på grund af corona, så de ville ikke have nogen en uge fra overhovedet. Men så kom vi videre til, at Erlangen måske kunne give behandlingen. Erlangen er jo et rigtig professionelt hospital, universitetshospital. Så hele byen, det er faktisk universitet og hospital. Og det er forskere, stort set alt, der med lægerne i Dorian, han var forsker også jo. Så det endte med, at vi kom derned. Og jeg tror ikke, det var en speciel pris, det var 1,5 million, det var enormt billigt. Så vi skulle bare indbetale 1,5 million, så kunne komme behandling. Det var enormt billigt, ja. Men ja, det ender så med, at I kommer til Erlangen i Tyskland, og her får du din CAR-T-cellebehandling. Men I deponerer jo altså også i den forbindelse 1,5 millioner kroner af egne penge til Tyskland. Hvordan er det at blive behandlet i et andet land, Bjarne? Det er perfekt. Jamen, så stopper vi jo bare her. Og jeg synes faktisk, at vores system i Danmark skulle samarbejde mere med vores nabolande i hvert fald, og måske også altså resten af Europa. Hvorfor skal man give alle behandlingerne i Danmark? Man kunne jo godt deles om det. Det behøver ikke bare være Danmark til uland, det er også uland til Danmark. Altså, specialisere sig måske mere inden for visse områder i Danmark. Jeg synes, det er helt forkert måde, vi kører det på. Ja, jeg vil gerne lige spørge, altså, I får jo den her behandling i udlandet, som I jo i hvert fald i første omgang selv skal betale for. Men hvad er det for nogle følelser, det efterlader jer, at I ikke kan få behandlingen herhjemme i Danmark? Jamen, det er jo enormt frustrerende at vide, at man har en behandling, der kan hjælpe, og så har man betalt skat og arbejdet og knoklet i så mange år, og så skal man alligevel, på trods af sundhedsloven, give en ret til at blive behandlet, og så oplever, at regionerne siger nej, og at man har et medicinråd, der sidder og bestemmer og overgår det, som sundhedsloven egentlig siger, at alle har ret til en behandling, og det må aldrig nogensinde handle om økonomi, og det er jo lige nøjagtigt det gør. Altså, man kan lige så godt smide sundhedsloven væk, hvis man beholder medicinrådet, af min oplevelse. Ja, som sagt, så deponerer I jo 1,5 millioner kroner til Tyskland, eller til hospitalet i Tyskland, men I har også en sundhedsforsikring, som I jo så synes skal betale for det her. Hvad er det for en kamp, I kæmper her med sundhedsforsikringen? Jamen, i Bjarnes sundhedsforsikring, der står rent faktisk, at man kan blive behandlet i udlandet, hvis så frem behandlingen er godkendt. Og den her kamp går så ud på, at sundhedsforsikringen siger, jamen den er jo ikke godkendt i Danmark,
Men hvis behandlingen var godkendt i Danmark, så ville man jo få behandlingen i Danmark. Så det, at behandlingen er godkendt i alle andre lande, så går vi jo ind og siger, jamen så er det jo egentlig, det er jo på EU-basis, at man kan få behandlingen under forsikringen. Og så må det jo også handle om, at behandlingen skal være godkendt i det land, man får den i. Og det koster os så 2,5 år, så vinder vi jo næsten over forsikringen. Nej, ikke i forsikringen. Undskyld, ankenævnet. Ja, i ankenævnet først. Vi må hele vejen igennem. Vi gik via, eller vi har fået flere afslag fra forsikringen også jo. Ja. Så gik vi via til ankenævnet for forsikring. Ja, og der vinder I, og jeres sundhedsforsikring taber. Som en af meget få, der gør åbenbart i ankenævnet. Ja. Det er 20%, der vinder. Ja, det er flot. Ja. Hvordan går det nu? Altså, er du blevet rask i Tyskland? Ja, altså, for kræften er jeg faktisk blevet ret rask. Men så er alle de her kemobehandlinger, jeg har været igennem, der er mit immunforsvar dykket helt i bundjord. Og det er faktisk det, jeg kæmper med nu, når jeg kommer op igen, med at få det hele til at fungere, med at knoglemarven skal begynde at producere blodplager, blod og hvide blodlemmer. Så det er en kamp at få det op igen. Ja, men du blev rask i Erlangen. Ja, nu skal jeg lige tilføje, at efter Erlangen, så var der en aggressiv form væk. Derefter har jeg været igennem på Rigshospitalet og fået nogle fase 1-forsøg. Fase 1-behandlinger. Og fase 1-behandlinger, det er, hvor medicinalfirmaerne får opprøvet deres medicin første gang på mennesker. Ja, og det er immunterapier. Og der har jeg faktisk nu været i gang med 3 behandlinger af 3 forskellige. Hvor den sidste, den gik ud på at finde ud af, hvor meget man skulle dosere i menneske. Og der var det, da jeg fik den sidste, så var jeg godt nok ned. så det var for mig. Så det gav mig en indlæggelse på 5 uger derinde. Lisbeth, jeg kunne godt tænke mig at høre dig. Hvordan har det været at have en syg mand, og så har du simpelthen bare kæmpet sådan en brav kamp for at få Bjarne rask? Jamen ligesom alle andre mennesker, så fortjener han jo også at leve. Og det at skulle deponere de der 1,5 million, det har der slet ikke været nogen tvivl om. Vi har aldrig levet over evne, og derfor havde vi også nogle midler at kunne bruge af. Og var der nogen, der fortjente det, så var det jo ham. Jeg tænker også sådan følelsesmæssigt. Ja. Hvordan var det følelsesmæssigt? Jamen, han skulle have lov at leve. Så det har ikke været nogen tvivl i mit sind om, at han skulle have den bedste behandling. Har der været nogle begrænsninger, eller hvad skal man sige, har det kostet dig noget? Jeg tænker på dit arbejde. Du må vel have skruet ned for noget andet, for at kunne have tid til også at hjælpe Bjarne? Ja, det tænker jeg, det har. Jeg er selv på seniorpension, fordi at jeg har en tosset ryg og sådan noget der. Og på et tidspunkt, jamen, så blev det jo også for meget. Og så blev jeg faktisk fyret ud af klappen. Okay, ja. Så det har nok kostet noget, ja. Ja. Bjarne, hvordan har det været for dig at se din kone knokle så meget? Fantastisk hjælp, må jeg sige. Hun har kæmpet bragt hele vejen igennem, vil jeg sige. Så det vil vi få tiden til at gå med. Og kæmpe med systemerne. Ja. Det er ret, som så vinder efter et par år. Ja. Hvad kunne I ønske jer, der var anderledes her i det danske system? Jamen altså, som Bjarne var inde på før, så kunne jeg godt tænke mig, at man fra Sundhedsstyrelsens side hævede sig lidt op i et helikopterperspektiv, og så efter, hvilke lande har hvilke behandlinger, hvilke muligheder er der for helbredelse. Så er det ikke sikkert, at vi behøver at indføre det hele i Danmark. Men der er så gode muligheder, og lægerne i EU taler så godt engelsk og tysk, og mange af os forstår det jo rigtig godt, så det er der er ikke noget at være bange for. Lad os prøve at udveksle behandlinger, så det vi er gode til i Danmark, det tager vi også andre europæere ind og giver, og det som de er gode til ude i udlandet, lad os hjælpe dem derude, lad os folk komme derud. Og jeg vil sige, at vi har jo også fået stor hjælp fra det danske sundhedssystem til at få en masse af de indledninger, behandlinger herhjemme. Og også scanninger og knoglemarvscentrografier og alt muligt. Og de har hjulpet os med de tekniske oversættelser og alt muligt. Så de danske læger er parat til at hjælpe på alle mulige måder.
Og vi danskere, vi kan også få support, når vi ikke forstår sproget. Det er jo muligt at ringe op til en tolk, og så blive tolket igennem. Men altså, vi har ikke haft nogen problemer rent sprogmæssigt for at få behandling nede i Tyskland. Det var faktisk en kæmpe oplevelse, og også i forbindelse med, at jeg boede dernede i de 3 uger. Altså, hotellet sagde, da jeg sagde, at jeg skulle bruge nogle værelser til vores børn også, det var også under coronaen, hvor der er lukket. De kommer bare, det skal jeg ikke betale for. Altså, sådan har det jo også været. Vi har jo også modtaget meget hjælp, det skal jeg sige. Og vores børn har også hjulpet os fantastisk meget. Ja. Det har de. Jeg har bare lige et spørgsmål tilbage, og så er I meget velkommen til at stille spørgsmål til både Mette og Bjarne og Lisbeth. Er der tid til at lige tilføje lidt? Ja. Det jeg egentlig synes, der er galt med vores system i Danmark, det er, at man skal give flere muligheder ud til lægerne. Det er lægerne, der afgør med behandlingen, der er rigtig. Så det vi har medicinrådet og de 5 regioner, det burde på en anden måde at slå sammen, og så give beføjelser ud til vores læger. Og lægerne har ikke haft ret stor indflydelse på medicinrådet, kan jeg forstå på det, igennem tiderne. Og det viser sig nu også, at medicinrådet har også taget beslutning om medicin, uden at kende fordelen, ulemper, omkostninger har det måske, i hvert fald enkelte koster. Men det, jeg synes, man skal fokusere på, vores sundhedsudgifter er stigende i Danmark. Man har overhovedet ikke fokus på, hvad koster en enkelt patient. Er det rigtige behandling, vi giver til en enkelt patient, eller kan vi optimere det? Det må være mere det, der er vigtigt. Men man skrotter jo alt omkring omkostningerne, da man overtog det her EPIC-system, det amerikanske. Der var indbygget alt omkring økonomi. Det har man skrottet. Det kunne da være brugt til over for lægerne eller for regionerne, som mindst kunne se, hvad koster patienterne egentlig. For i fremtiden får vi altså større udgifter, så på en anden måde skal vi begrænse det. Ja. Det synes jeg er vigtigt. Det var i hvert fald en vigtig pointe. Ja. Din behandling har jo sikkert også kostet. Jamen, jeg har kostet rigtig meget. Ja. Men det kunne være en anden behandling af, hvis man tager ind lidt tidligere, så har det ikke kostet nær så meget. Ja. Så man skal fokusere på en enkelt patient. Hvad koster patienten? Ja. Mit sidste spørgsmål er lige, hvordan var det, da der gik 1,5 millioner kroner ind på jeres nemkonto? Det var fint. Var det fedt? Det var en fantastisk dejlig følelse at få lov til at vinde. Ja. For en gang skyld. Ja. Sådan! Ja. Fedt, Matter. Mette? Ja. Klap. Hvis du tager plads her. Ja, okay. Så er der nogen, som er nysgerrige på Mettes rejse. Og er der nogen, der er nysgerrige på Bjarne og Lisbeths rejse, så må I endelig stille spørgsmål. Ja? Jeg kunne godt tænke mig at spørge om det vand, du har, eller væske, du har i lungerne, om det er stråleskadevæske, eller det er kræftvæske? Det er kræftvæske. Ja. Det sagde du bare. Ja. Ja. Er der nogle politikere til rådighed til stede nogle steder? Er der en politiker til stede? Ja? Ja. Det var Region Sjælland. Ja. Ja, endelig. Så snakkede du om udlandet. Har du været i udlandet? Jeg har ikke været i udlandet. Nej, det har jeg ikke. Hvad er det for nogle behandlinger, du har? Jamen, det er jo det, som jeg også sagde, at jeg ved det jo ikke. Okay. Altså, vi er nået dertil nu, hvor jeg skal til at tænke mig om. Fordi det er relativt nyt, det der med, at mine behandlingsmuligheder pludselig er blevet meget indskrænket, ikke? Ja. Det er sådan en relativt ny viden for mig. Jeg vidste jo godt, det ville ske på et tidspunkt. Men så tager jeg jo også noget, der hedder fase 1-behandling og sådan noget. Det er den dialog, jeg skal i gang med min onkolog. Og sige, jamen, er det det, vi skal i gang med, eller er der noget? Ved du, om der er noget? Jeg ved det ikke, fordi jeg er lægmand. Jeg ved ikke, og jeg er ikke den type, der sætter mig ned og nørder i alle mulige tidsskrifter, faglige tids, for jeg forstår det alligevel ikke. Så jeg har stor tillid til, at det vil jeg kunne få at vide, når jeg tager dialogen med min onkolog, om der findes noget andre steder. Okay. Ja. Så jeg kan lige fortælle, at jeg blev forsøgt opereret for liver- og galdeværkscancer på Odense Universitetshospital i 2008. Og de skar mig op og kiggede på det og lukkede mig og sendte mig hjem som uhelbredelig terminalpatient.
Ja, det er så 16 år siden. Og det synes jeg ikke var i orden, og jeg søgte alle mulige steder. Og en måned efter, de havde opgivet mig over i Odense, så fandt jeg gennem en masse krumspring vej til Berlin Universitetshospital, som ikke var helt så skråsikker på, at de kunne give mig en helbredende operation, men dog troede det. Og så sendte jeg 300.000 derned, og så fulgte jeg selv efter. Og der fik jeg så en helbredende operation. Og så når nu vi snakker penge, så brugte jeg 6 år på at slås igennem patientombud, patientforsikring, jeg kan slet ikke huske alle de der forskellige instanser. Men en af de få ting, der virker i Danmark, det er Folketingets ombudsmand. Skal jeg så lige hilse at sige. Hver gang der går fuldstændig hårdknud i tingene, og man tager fat i dem, så træder de til. Men efter 6 år og 2.500 sider sagsakter, så endte jeg med at få refunderet mine operationsudgifter. Sådan. Men det var, de sagde hele tiden, jeg blev ovenikøbet ringet op flere gange, nu er den læge, der behandlede mig, han gik snart på pension, om ikke bare jeg ville glemme sagen. Det er helt forfærdeligt. Det er det. Helt sikkert. Tusind tak, fordi du ville dele den historie. Bjarne, jeg kunne godt tænke mig lige at høre dig. Hvad tænker du, når du hører Mettes historie? Mettes her, eller Lisbeth? Eller, ja. Det har også været en kamp jo. Men, men jeg er jo ikke nået så langt i kampen, som I to er. Altså, vi har brugt meget tid på det. Ja. Og det, der er vigtigt i hver kamp, det er at gå tilbage til det juridiske, gå tilbage til lovene. Det er det, der er udgangspunktet. Det er det, vi kan kæmpe med myndighederne omkring. Hvad står der i loven? Og det gør jeg altid, når jeg kommer ud for noget. Gå tilbage og bruge det. Også over forsikringsselskaberne. Men regionen, de er totalt immune over for den slags. Jeg sidder lige her og øjer over til min søn, som er jurist. men faktisk så findes der jo ikke ret mange jurister inden for sundhedsområdet. Nej. Det har været helt umuligt for os at finde nogle jurister, som overhovedet kan hjælpe os. Så det speciale, det er ikke det, der... Nej. Det er faktisk kun fordi, vi melder os ind i patientforeningen, som hvis man melder sig ind i patientforeningen, så har man ret til en samtale med en jurist, som sidder i julemaddenskaptajnen i Aarhus eller Aalborg, det kan jeg ikke huske. Og det gjorde jeg. Og heldigvis, efter 1,5 times snak, så sagde jeg til hende, nu vil jeg gerne have, at du fortæller mig præcis, hvad jeg ikke har gjort rigtigt i forbindelse med sundhedsforsikringen. Og jeg vil gerne have, at du læser alle sagens akter igennem og hjælper mig, så vi vinder den her sag. Så sagde hun, det der, det er fuldstændig spild af penge. Det har I gjort udmærket selv. Så spar de penge, du kan ikke gøre mere. Det er forsikringsankenævnet, der skal spørge jer, hvis der mangler noget. Så puha. Ja. Der er et spørgsmål her. Skal jeg sige, hvem det er? Det må du gerne. Og måske er mikrofonen blevet slukket i mellemtiden. Kan vi få en mikrofonmand herned? Nej, den der sidder, måske er det den der? Nej. Den må du hellere lige tænde. Den var til. Og du skal bare have den op til hagen. Ja, jeg hedder Birte Lemli, og jeg har før været formand for Patientforeningen Kræft i Underlivet, og jeg er selv cancerpatient. Men altså det, jeg har hørt jeres historier, og jeg mener, at det vi skal gøre, vi skal arbejde noget mere sammen i EU. Om, og sådan. Jeg har også været ude for, at der er en patient, der ringer til mig, og siger, at jeg har, det var en, der boede i Ungarn, så siger hun, at jeg har vulvacancer, og der er ingen forsøg her i landet, og der er ingen, der kan helbrede mig her. Hvad skal jeg gøre ved det? Hvorefter jeg ringer til en læge i Danmark, som har et forsøg kørende, som patienten kan komme ind i. Men problemet er jo, at det er i Danmark, og så kan hun så ikke komme til Danmark og få behandlingen. Så snakker de om at sælge huset og så videre, så videre. Men det blev ikke til noget. Så der er jo noget galt med, hvis behandlinger findes i andre europæiske lande, så burde vi kunne få dem. Og så ved jeg godt, at vi har et medicinråd. Jeg sidder selv i fagudvalget for gynækologisk kræft der, og det er ikke nemt. Vi har også haft diskuteret det i dag. Ja. Så vi skal have noget mere. Og hvis vi så ikke kan komme igennem med det i EU, så kan man i det mindste måske komme igennem med det i de nordiske lande, for der er jo også behandlinger i de nordiske lande, som, altså i Norge og Sverige, som ikke bliver godkendt i Danmark. Ja, så jeg går ind for noget mere samarbejde mellem i EU og måske i Norden.
Jamen jeg vil sige, Bjarne kunne faktisk godt have fået sin behandling i Sverige. Men i Sverige kan man bare ikke få nogen behandling, hvis ikke de danske regioner står bag. Og selvom vi forsøgte at få regionerne til at stå bag, mod at vi gav dem en bankgaranti på, at pengene kom fra os, så sagde det bare nej. Ja. Så den vej kan man ikke komme. Så hvis man vil til Sverige eller Norge, så skal den danske region garantere 100%. Du kan ikke selv stå bag, du kan ikke få nogen hjælp. Og var der ikke mange læger, der stod bag, og så var der en, der stod i vejen for? Samtlige læger på Roskilde Universitets Hospital, de hæmatologiske afdeling, skrev under på, at Bjarne var den eneste rigtige behandling, han kunne få. Men overlægens underskrift manglede, og så går den jo ikke igennem, fordi vi har en fornemmelse af, at hvis han havde skrevet under, jamen så var det gået for Roskilde Sygehus budget. Ja. Og ikke og så var det jo hans kasse, der skulle betale, så det var meget nemmere at sige nej. Ja, det kan du tro. Altså, hvis man nu er i stand til at flytte til Sverige, så kan man få behandling. Ja, måske. Okay. Men det er jo så vanskeligt. Ja. Ja, er der andre, der sidder inde? Ja. Jeg har bare lige et spørgsmål i forhold til, nu siger I, at I skulle indbetale 1,5 million kroner på en konto, før I tog afsted. Vidste I noget om, hvordan jeres odds var, da I indbetalte de penge? Altså, vidste I, om behandlingsmuligheden var god, eller... Ja. Jo, det vidste vi faktisk. Det har været kørt i USA i rigtig mange år. Det var snart 10 år siden, det startede i USA jo. Og vi nåede faktisk fra Danmark at sende nogle patienter derovre til behandling. Men så fandt man ud af, at regionerne ikke behandlede patienterne ens for alle patienter. Så oprettede man Medicinrådet i 2016. Så skulle de koordinere det. Og efter det kom Medicinrådet, der blev sendt nogen til udlandet. Så var der lukket. Det er min opfattelse i hvert fald. Man er faktisk nået så langt med behandlingen i USA, at man nogle gange kan give den ambulant på de rigtig gode patienter. Ja. Så man er nået rigtig langt i USA. I USA kostede at have behandlingen på det tidspunkt, hvor Bjarne fik den i Tyskland, bare kostede 5 millioner. I Leipzig i Tyskland havde den kostet 3 millioner. I Sverige nåede vi aldrig at få prisen. Og i Israel og i Erlangen var det så de 1,5 million. Men det var også fordi Bjarne var med i et indledende forsøg på de hospitaler. Derfor var behandlingen billigere, så den nok ligget den rigtige pris omkring 3 millioner. Jeg skal lige supplere. Leipzig, de kunne ikke selv behandle det. De har ikke nogen eget laboratorium. De sendte det til USA og fik det tilbage igen. Så det gik 14 dage mere. Men der må Erlangen, de havde eget laboratorium til at behandle det. Cellerne, det var hurtigere. Kom tilbage og få den. Ja. Det er sådan, at en uge efter kom tilbage og fik en højdosis kemo og få immunforsvaret helt i bunden. Og så ugen efter, så får man sine T-celler tilbage igen. Og så var planen, at jeg skulle være indlagt i 10 dage. Det var de godt nok lidt uenige om, det aflægeren dernede, men ham, der havde som læge, han sagde, 10 dage, så er det færdigt. Det er det, der er betalt. Så var det sådan, det var. og det holdt, og jeg havde stort set nogle bivirkninger ved det. Ja. Jeg havde måske lidt for høje feberfølger eller en nat, men det var der rigtig væk om morgenen, så det nåede det ikke at måle. Så jeg havde stort set ikke noget. Men den aggressive form, den var væk, viste sig bagefter. Og de følte for øvrigt op med, at vi havde blodprøver hver uge i halvt år, som de selv betalte kurér for at få ned. Og jeg sendte alle mine blodprøver og alle mine scanninger, sendte det til dem også. Oversat til engelsk. Og så som Rigshospitalet samarbejdede med. Var det Rigshospitalet? Nej, Roskilde. Det var Roskilde gang, ja. Som samarbejde. Tyskland er jo også et dejligt land at blive behandlet i, fordi da vi kom hjem dernede fra i juli måned, og i november så får vi en mail dernede fra, at pengene, vi har deponeret, de er faktisk ikke blevet brugt alle sammen, så vi har 355.000 til gode dernede. Ja. Tak for kaffe. Og det synes jeg er rigtig flot. Så får man en faktura med en nøjagtig specifikation på, hvad der er brugt af medicin og selve dagene og videre. Bingo, så meget. Det er jo ærligt. Jeg synes, det er perfekt, det må jeg sige. Sådan skal det være. Sådan. Vi tager lige, er det okay, vi lige lister herover til en, der ikke rigtig helt har fået ordet. Og det er det sidste spørgsmål, desværre. Jeg hedder Jytte. Jeg vil bare spørge, hvis I nu skal anbefale med
I skal sige, det er en rigtig god idé at tage imod. Mm. Mm. Og hvilken støtte får man, når man er dernede, altså udover for behandling? Kan I fortælle lidt om den støtte, der er omkring? Altså, Og det er svært. Ja. Kan I fortælle lidt omkring det setup, der er omkring behandlingen, når man er i udlandet? Noget af det, som jeg har oplevet for mange år tilbage, det var, at der var patientvejledere, der oplevede rigtig mange. Var meget ensomme i det her forløb. Ja. Og det kunne godt tænke mig, hvis I har oplevet noget andet, I så delte det. Ja. Det er der sikkert mange, der er interesseret. Altså det spurgte jeg vores Bjarnes behandlende læge om på Roskilde, inden vi tog afsted. At det var jo egentlig hans anbefaling, at vi tog afsted. Og jeg siger, jamen hvad sker der, når man så tager afsted? Hvordan er man stille, når man kommer hjem? Er man illeset, fordi man nu har fået en anden behandling? Så sagde han, I får al den hjælp, I har brug for. I kommer aldrig til at stå alene. Og det ord, det har han holdt. Jeg vil sige, nede fra Tyskland, da vi havde nede til de indledende undersøgelser, viste det sig, at der var en scanning, der manglede, og tyskerne kunne ikke nå at lave den. Og jeg ringer hjem til Roskilde og siger, hvad gør vi? Og så siger han bare, det fikser jeg. Og i løbet af 2 timer, så havde jeg en besked inde i sundhedsplatformen om, at Bjarne skulle scannes om torsdagen. Så det var bare med at komme hjem fra Tyskland, hjem og blive scannet, for at vi kunne komme afsted igen om mandagen. Så det har fungeret helt perfekt. Det har det altså. Han har ikke på noget tidspunkt... vi har haft hans private mailadresse på sygehuset, og alt er gået igennem den mail, og det hele. Nu er det selvfølgelig stoppet, for det er ikke nødvendigt mere, men han hjalp os, og han hjalp os kl. 23 om aftenen, eller kl. 6 om morgenen. Jeg har ikke oplevet, at han ikke har ville hjælpe os. Der, hvor eneste, jeg har oplevet, det var, at han ikke fortalte os direkte, at årsagen til, at regionen ikke ville betale, var, at overlægens underskrift manglede. Det synes jeg var tarveligt, og det fandt jeg først ud af dagen, før vi skulle køre, fordi at der er en, der siger til mig, man kan jo, altså I skal jo bare henvende jer til behandling i udlandet i regionen, hvilket vi jo så gjorde. Og jeg tænker, hvad fanden kunne det være så nemt, altså? Og ringer til dem, og så siger de, jamen, har jeres læge der ikke skrevet under på ansøgningen? Det må man da antage, at han har, når han anbefaler det. Og så forsøgte jeg at få fat i ham om eftermiddagen og alt muligt. Heldigvis har jeg hans private mobiltelefon også. Og han var så flov, og han ville dårligt svare mig på, om det er rigtigt, at han ikke havde sat sin underskrift på ansøgningen. Men det kunne han ikke, når overlægen ikke ville være med. At man er så dårlig til at fortælle patienterne, at det er det handler om. Det bliver jeg skuffet over. Det kan jeg godt forstå. Men ellers, det danske sundhedsvæsen har fungeret fantastisk for mig, med de muligheder, de har. Ja. Det må vi sige. Vi har overhovedet ikke nogen kritik af vores sundhedsvæsen. Nej. Det må vi sige. Det kan godt nok også være hurtigt så. Lynhurtigt. Jeg er formand for Kræftforeningen Tidslerne, og jeg tror måske, at vi har reddet livet på et sted mellem 25 og 50 patienter, som vi har hjulpet til udlandet med forskellige behandlinger, som man ikke tilbyder i Danmark. Men det rigtige problemet, det er at få dem godt gjort herhjemme. Så hvis der er nogen af jer, der sidder med spørgsmål, så kan I bare kontakte Kræftforeningen Tidslerne. Sådan. Så fik vi det på plads. Tusind tak for alle de mange gode spørgsmål her. Nu har vi hørt Bjarne og Lisbeths historie, og vi har også hørt Mettes historie. De bliver her. Vi skal videre til del 2, hvor Anja Bo vil tage over med en politisk debat, og jeg ved, at de har et meget spændende panel på vej til at indtage scenen her. Og de skal blandt andet diskutere, hvorvidt vi er gode nok til at tilbyde de bedste behandlinger i Danmark. Så bliv endelig siddende. Lige stræk benene. Det må man gerne, men I skal komme tilbage igen. Og være det her gode publikum, som her. Det er så dejligt, at I er i vor midte. Værsgo at finde en god plads. Det regner udenfor. Alle mulige gode grunde til at søge ind i fællesskabet. Vi har også en lille kop kaffe til dem, der har lyst til at være med. Se, mit navn er Anja Bo, og jeg er journalist, og vi skal diskutere innovativ medicin. Vi har været i det kreative værksted og har valgt at spørge i hvilket omfang der er tale om det rene lotteri, når vi taler om innovativ medicin.
skal sige, at det er Gilead, der sponsorer os denne her eftermiddag, og den samtale, vi har her. Og der er en optagelse i gang heroppe, så hvis man nu synes, at man lige er bedst fra højre eller venstre, så kan man jo basere sig strategisk i forhold til det. Og Mads Nordahl, du er jo her sammen med mig. Ja. Fortæl lige, der kommer noget lyd på dig. Der kommer lyd på, måske. Ja, vi er i det her sammen, fordi jeg er jo bare journalist, men du er jo onkolog, du ved jo ting. Ja, jeg er jo bare læge. Det ved jeg ikke, om jeg ved, men jeg ved i hvert fald mere, ja. Og jeg er læge og specialist i behandling af kræftsygdomme. Ja. Og så er jeg også leder. Og faktisk leder af den afdeling i Næstved og i Roskilde, som vi har hørt om den foregående time. Så altså der, hvor der kun var en læge, som man ikke kunne forstå, hvis man er patient, som kun talte dansk. Der, hvor der var en læge, som ikke kunne snakke dansk, ja. Og så en anden læge, der kunne. Og, hvordan går det nu så? Fordi det var jo i gamle dage. Det er ikke så mange år siden, og det går bedre nu. Vi har haft en afdeling, hvor i 2016-18, der var der nogle gange, hvor jeg kom ind som leder og var den eneste etnisk danske læge til stede i rummet, og der bliver 10-15 læger. Vi er et andet sted nu, og det er ikke fordi det er specielt, du ved, altså det skal være specielt at være dansk uddannet læge. Det er ret dygtige mennesker, vi får. Man kan vente om, vi laver et brain drain fra Polen og fra de østeuropæiske lande i høj grad. Det er jeg jo ikke stolt af. Vi får deres bedste læger. De er på mange måder akademisk bedre end de danske læger, men de har svært ved at lære sprog. Ja, så det var next level ulighed i sundhed. Altså, det er interessant at være læge på kræftområdet i Danmark, fordi vi faktisk er forholdsvis dygtige i forhold til resten af Europa, men det betyder så også, at de mangler nogle andre steder. Ja. Ja. Den afdeling på Rigshospitalet, der er min kollega der, Ulrik. Han sagde cirka på det tidspunkt, vi ansætter ikke nogen, der ikke har en Ph.D. Fordi vi skal være en forskningsstærk afdeling. Og på det tidspunkt, der sidder vi ude i Region Sjælland og skal være glade, hvis vi kan ansætte en, der kan snakke nogenlunde dansk. Altså det er forskellen. Ja. Så det siger lidt om, at der er forskel i det her land. Det skal vi også komme ind på nu. Ja. Se, jeg har fået uddelt konvolutter. I må ikke åbne jeres konvolutter, men det er jo sådan en lotteriseddel, som er lidt spændende. Men den ser ud, forside, bagside, de ligner den, som naboen har fået. Ja, og der er heller ikke forskel på tykkelsen. Er der nogen, der mangler en konvolut? Er der flere konvolutter tilbage? Fordi det er da godt at lægge et lod i skålen. Se, der er hernede, er der nogen, der mangler konvolutter. Ja, der bliver suset rundt. Mads, når nu vi skal tale om innovativ medicin, hvad er det så for begreber, der er ude at gå her? Fordi vi har jo både talt om genterapi, vi har talt om noget, som er eksperimentelt. Der er masser af udtryk her. Hvad er det, vi kigger efter? Det er mange ting på én gang, og det er nok det, der bliver svært i den her diskussion. Det er, at det er så mange ting, vi siger på én gang. Vi har snakket om Medicinrådet, der sidder garanteret nogen, der spekulerer på, hvad er det her Medicinråd for noget? Er der nogen, der er helt styr på, hvad Medicinrådet laver, som kender algoritmerne, der er nogen, der har som ved, hvad ja. Der er noget med regioner og penge frem og tilbage. Økonomi betyder noget. Der er noget historik. Så er der noget med nye lægemidler, så nye innovative lægemidler versus lidt mere traditionelle lægemidler. Avancerede terapier. Hvad er det? Jamen, det er terapier, der bygger på biologisk væv, kan man sige. Det vil sige, at et lægemiddel, klassisk lægemiddel, der har du et kemisk stof lavet på en kemisk fabrik, der bliver puttet på en eller anden form for formel i en tablet eller noget opløsningsmiddel, og så bliver du hældt ind i kroppen. Det er et lægemiddel. Det tester du på nogle patienter, og så får du en godkendelse, måske. Det andet, der har du noget biologisk materiale. Det kan være en plastikkirurgisk lap af levende væv, der bliver sat på. Det kan være nogle celler, CAR-T har vi lidt hørt om, tror jeg, sidste her. Nogle celler, der bliver dyrket og bliver puttet ind i patienten som levende celler, der skal bekæmpe kræftsygdommen inde i kroppen. Og alle de vanvittigt gode idéer, hvem fostrer dem altså? Fordi der er jo en grund til, at det ikke er noget, alle gør alle steder i hele landet. Men hvor kommer de der vanvittigt gode idéer fra, som nogle gange viser sig at være det rigtig gode lod i lotteriet? Det er en lang kontinuum af udvikling, hvor genterapi blev nævnt, da jeg gik i folkeskole, så det er ikke nyt at tænke genterapi. Men det har været utrolig lang tid undervejs. Det har virkelig været svært at knække koden. Og nu er vi gået i gang med at knække koden. Og nu begynder der at komme nogle behandlinger, som rent faktisk
genmanipulere eller gensplejse kræftsygdommen ud væk fra nogle tilfælde. Det er vanskeligt at finde ud af, hvor godt virker de, hvad er bivirkninger, hvad er langtidsbivirkninger. Lige nu kan vi bare se Wegovy-diskussionen her. Vi ved jo ikke, hvad de her mennesker, der får et vægttab i dag, hvordan de har det om 5 år. Vi kender ikke de der langtidseffekter, men det ruller ud over landet. Og det er i hvert fald meget effektivt lige nu som behandling. Det er jo et klassisk lægemiddel. Ja. Det her, der er du inde og putte levende celler ind i folk og gensplejse dem, og vi ved ikke, hvad der sker om 15 år. Det er nogle ret dramatiske spørgsmål. Nogle af de mennesker, som vi hører om, der får de her avancerede terapier, de har jo ikke en horisont som udgangspunkt, der hedder 15 år. Det der gør de er jo helt derude, hvor der ikke er mere i standardbehandlingen herhjemme. Så vi kigger også ind i et etisk dilemma, som hvad er horisonten, og er det overhovedet relevant at tale om 15 år, hvis man ikke engang er sikker på, at man lever næste sommer? I den grad. Og det har den europæiske lægemiddelagentur, de har sagt, jamen, det er vi jo nødt til at gøre noget ved. Så laver vi et fast track. Så siger vi, at alle, der er i den situation, de vigtige lægemidler, dem, der måske kan redde, de får en hurtig godkendelse for os. Så løber de hurtigt igennem Europa, og så står vi lige pludselig i Danmark og skal beslutte os for, om vi vil købe dem. Fordi den godkendelse, de har fået lynhurtigt, den tager ikke højde for alle de bekymringer, vi har. Den har kæmpe usikkerhedsmomenter. Den er lavet hurtigt, jamen så er usikkerheden hurtig. Så kan det godt være, at du har fået en middelværdi af en eller anden slags. At sige, vi helbreder 20%. Men usikkerhedsintervallet på de 20% går fra 0 til 80. Så det ved vi ikke rigtigt. Nej. Og det bliver så nationalt anliggende lige pludselig. Lige om et øjeblik, så inviterer vi 3 politikere herop til at diskutere, hvor det politiske ansvar så ligger her. For de ved jo godt, strukturen er, Medicinrådet er beslutningstager her. Det er dem, der har den beslutning. Præcis. Ja. Men vi har også et politisk spor, som jo er nok så relevant for at finde ud af, hvor ivrige vi er ude på hospitalerne for at finde ud af, hvad kan vi egentlig med vores patienter. Så jeg tænker på, at vi virkelig skulle præsentere de 3 politikere, så har vi dem lige i baghånden. Se, du fik sat dig så mageligt ned derovre, kom straks op og stod igen, Jakob Rosenberg, og jo faktisk, var lige ved at sige, fagligt belastet, ikke? Fordi du er jo faktisk læge, godt nok mavetarmkirurg på Herlev Sygehus, men også medlem af forretningsudvalget og sundhedsudvalget i Region Hovedstaden, og så er du konservativ. Se, du skal kigge med. Ja, jeg skal kigge med. Var det sjovt? Ja. Du skal kigge med på skærmen her, ja, så hvis du nu kommer lidt hernede foran, så kan du være med. Mette Hvidt Hansen, kom herop til mig, sundhedsudvalget i Danske Regioner og formand for sundhedsudvalget i Region Syddanmark. Der var du. Velkommen til. Har du fået din konvolut? Ja, og jeg lagde den jo i tasken, for jeg tænkte, jeg behøvede ikke at bruge den. Det er din konvolut. Jamen, du skal bruge den. Nu går jeg over og henter min. Jamen, det er godt. Og så holder du øje med skærmen hernede. Ja. Og Anne Møller-Runix, hvor er du blevet af? Der var du. Det var godt, du var hos os. Første næstformand i Regionsrådet og formand for Hospitalsudvalget i Region Sjælland. Se, du skal også bare komme herned, for vi skal se, hvad der sker på skærmen. Vi skal have en lille bitte forelæsning, ikke? Jeg har lovet at lige starte ud med prøve at se, om jeg kan forklare nogle af de her ting. Og vi har jo en skærm til formålet. Vi har en skærm. Der kommer 3 så kan du også se det. Slides op på den her skærm lige om lidt. Og det er ikke, fordi jeg sådan egentlig er særlig ekspert på det her, fordi jeg sidder godt nok som læge og leder og arbejder med Medicinrådet. Jeg har også siddet i fagudvalget i Medicinrådet, men jeg sidder ikke i Medicinrådet. Der er ikke sådan, store, så hvis der er nogen, der vil korrigere mig, så gør jeg ind i det. Der er 7 principper for Medicinrådet. Det er sådan det grundlæggende arbejde. Jeg synes, det var vigtigt lige at kigge dem igennem. Vi snakker altid om det 7. princip, men det 7. princip er jo kun det 7. Og hvad er der med de 6 andre? Og hvad er det? Fordi det viser lidt om, hvad er Medicinrådet for en størrelse? Jamen, Medicinrådet er en størrelse, der sikrer, at når vi tager et lægemiddel i brug, nu kan I huske omkring coronavirus-vaccinationerne, der var vældig meget debat om, de nu kunne godkende så hurtigt, om de var sikre, om folk døde om 3 måneder og alle mulige andre ting. For at kunne tage det i brug, så skal vi sørge for, at der er faglighed. Det vil sige, der skal være dokumentation for, det virker, der skal være dokumentation for bivirkningerne, vi skal vide, hvad vi skader befolkningen, hvis vi tager det her ind. Den faglighed skal være lavet af nogen, der er uafhængige. Det vil sige, at de skal ikke stå her og være sponsoreret ved et eller andet ting. De skal altså være uafhængige af industrielle interesser for det her. Så skal der være en geografisk lighed i brugtagningen. Der har vi hørt lidt om, man kan komme ind i et hospital, og så er der noget, og så er der noget andet på et andet hospital. Der skal altså være, det står i grundlaget, en national ibrugtagning på samme tid. Og det er derfor, vi har et medicinråd. Så skal der være en åbenhed i vurderingen.
Den bliver meget kritiseret, kan jeg sige allerede nu, men altså, Medicinrådet skal lave en vurdering, og der skal være en vis transparens i den vurdering, de laver. Den vurdering, de laver, den skal sikre, at vi kommer hurtigt i gang med ny effektiv medicin. Det er også noget, vi skal diskutere i dag. Og så skal den sørge for samtidig, at vi får mere sundhed for pengene, så der skal være et økonomisk element. Det vil sige, det som vi måske også lidt hørte, det der med, hvad betyder økonomien? Jamen, vi har allerede besluttet i Danmark, at vi skal forhandle den der pris. Der skal være, vi tager kun det ind, hvor der er en eller anden form for cost-benefit i det, altså der skal være sundhed for pengene. Og så skal der være en mulighed for at komme i behandling både for store og små patientgrupper, og det her, hvor vi siger genterapi, hvis du er nogle enkelte mennesker på et landsplan, der skal have har en sjælden sygdom, skal have en meget dyr, men også enestående behandling, som ikke er særlig mange af, så skal det også til vibe, altså skal du også have mulighed for det, selvom du ikke er en del af den store masse. Og så skal du have mulighed for en dispensation. Det er så det 7. princip, vi diskuterer rigtig meget, for det er det, der kan være lidt provokerende eller sådan lidt svært at have med at gøre, når nu vi har en ensartethed og geografisk lighed og åbenhed og alle mennesker samtidig, så det kan vi jo godt lide. Det er det socialdemokratiske Danmark, konservative Danmark. Det er det brede demokratiske Danmark. Ja, det er det. Og så skal der alligevel være nogen, der kan få en vej udenom og sige, jamen det kan godt være, men jeg vil hellere end de andre, så jeg skal alligevel. Og den mulighed skal der være, og den er der, og det kan vi også diskutere, om den skal være der, om den fungerer. Så lad os lige få de tørre tal på banen. Ja, ikke? hvad bliver så godkendt? Jeg har jo fået delt de her konvolutter ud, og det er sådan, I skal ikke åbne endnu. Det er stadigvæk spændende. Der er en vis suspense her. Ja, ikke? Jo, men I kan heller ikke afkode det endnu, hvis I åbner, så I skal bare vente. Men vi har jo sådan en 50-50 chance, risiko. Hvis du spørger Medicinrådet, det sidste, jeg tror det var 2023, vel ikke, Susanne? Tal, ja. De sidste 12 måneder. Hvis du spørger Medicinrådet de sidste 12 måneder, hvor mange af jeres ansøgninger har de godkendt, så har de behandlet cirka, jeg tror det var 40 ansøgninger, og godkendt roughly halvdelen. Ja. Så det, der så ikke er anbefalet med blå, det er altså dem, hvor de har sagt, der er et eller andet galt her. De siger ikke, hvorfor. De siger ikke, om det er prisen, der er dårlig, om det er bekymringen for, altså om det er data, der er dårligt understøttet, om vi ved for lidt, og usikkerheden for stor. De siger, at det samlede billede virker ikke for os. Og så er der en anden ting omkring hurtig ibrugtagning. Og det er det andet. Midterste slide, tror jeg, det hedder. Det var det der. Det her, det tager tid. Og I har nogle bjælker her, et for hver årstal. Og det I kan se, det er, ja, den gode historie er, at det er blevet lidt kortere i 2023, end det har været de andre år. Der er udsigt, siger Medicinrådet, til at det bliver endnu kortere. Den dårlige eller kedelige historie er måske, at der står 400, 450 og 500 dage herude. Det er altså godt over et år, halvandet år, er vi op imod, fra at man siger, det her det er et interessant lægemiddel, det vil vi da gerne kigge på i Danmark, til at en patient kan gå ind på et hospital og sige, nu har Medicinrådet godkendt, og det er tilgængeligt. Og det er lang tid for de fleste kræftpatienter, og det tror jeg, de historier, vi hørte sidste time, kan bekræfte. Den lyserøde del, det er ikke Medicinrådet, skal siges. Den lyserøde del af det her, det er den del, hvor farmaindustrien forbereder sagen, det vil sige fra at farmaindustrien præsenterer og siger, her har vi et produkt, vi egentlig gerne vil sælge til jer, så går de i gang med at forberede en sagsfremstilling til Danmark. Og den grønne, blålige del der, det er der, hvor Medicinrådet går ind i og tager vurderingen af det der. Og så er der alle mulige betingelser, der er lagt ned i. Det tror jeg ikke, vi behøver at gå så meget. Vi bare sådan sige, pointen er, at der går altså nogle dage. Ja. Og det der med, om vi er progressive, om vi er nysgerrige, om man som patient siger, er der nok muligheder, det er jo det, som er det følsomme. Og langt hen ad vejen jo emotionelt belastende, men jo også der, hvor vi tænker, hvad er der egentlig af logikker, og hvad er der af politisk retfærdighed og demokratisk retfærdighed på tværs af landet. Skal vi ikke lige høre en kritiker? Fordi med os er Tove Holm Larsen. Kom du op til os. CEO i Pharma Evidence. Prøv lige at fortælle ganske kort, hvad er det for en størrelse? Hvor er det, du kommer fra? Jeg er professor i sundhedsøkonomisk evidens og har arbejdet med innovative prisaftaler og blandt andet lavet sådan en historisk en sammen med Dorte, som har snedet sig ind her. Kan jeg se. Hej Dorte. Som sidder i Amgros. Så vi har prøvet at lege med, hvordan kan man lave det, sådan, så man kan fokusere på chancen for at helbrede patienterne, i stedet for altid at fokusere på risiko.
Og hvordan går det så, når du kigger på det der billede der, sådan 50-50 i forhold til, at der bliver godkendt? Hvad er det så? Jeg bliver jo faktisk ked af det billede, fordi at de 40, du viser, eller I viser på slidesene, det er jo dem, hvor medicinalfirmaerne faktisk har tænkt, at de havde en chance i Danmark. Så det tal er jo meget lavere, det vi faktisk godkender, fordi tallet for der, hvor medicinalfirmaerne siger, jamen Medicinrådet siger så ofte nej i Danmark, at vi gider faktisk ikke Danmark. Det forstærker det tal og gør det meget større. Så ud af de nye ATMP, altså de nye, rigtig spændende, nye, innovative midler, der er kommet på markedet, der er 31, tror jeg, der er blevet godkendt i Europa, og en tredjedel af dem har man forsøgt at få på markedet i Danmark. Så det tal er den pæne version. Ja. Og det er den danske kontekst, kan man så sige, ikke? Fordi hvis vi nu kiggede på Europa eller på hele verden, så vil der være nogle andre godkendelser, eller nogle andre forhindringer, nogle andre grænser. Men det er altså sådan, som det ser ud for Medicinrådets afgørelser i Danmark. Ja. Og hvad siger du til det? Nu fik du sagt, at det er en pæne historie. Jeg kan godt høre, hvor du befinder dig henne, ikke? Men, og der blev klappet her blandt publikum, så det er sådan, det er, ikke? Der er stor opbakning til din kritik. Men hvad er problemet egentlig? Jamen altså, set med mine briller, set med sundhedsøkonomiske briller, så er det jo et spørgsmål om, at vi fokuserer rigtig meget på effekt og bivirkning. Det skal vi jo også. Det skal sådan en som Mads virkelig fokusere på. Men den risiko, der ligger inde i at skulle købe meget, meget dyr medicin, og det her er jo super dyr medicin, der kan vi jo sige, at jeg tænker, at når Mads står med sine patienter, så er der nogen, han ved bliver helt raske. Der er nogen, der er en klar case, at de får det virkelig godt. Så er der nogen, der får det relativt skidt. Og så inde i midten er der nogen, hvor du er i tvivl, og ikke helt ved, om de har fået det bedre eller dårligere, ikke? Og så kommer vi til, og når vi skal lave økonomi på det, så bliver vi meget præcise, og vil rigtig gerne vide, om folk har fået det 10% bedre eller 20% bedre. Men set med økonomiske øjne, er det sådan set ligegyldigt. Der kan vi sige, hvis man har fået det rigtig godt, så skal staten Danmark betale. Hvis man har fået det ikke særlig godt, så skal medicinalfirmaerne betale pengene tilbage, for så har vi ikke fået det, vi gerne vil have. Og inde i midten ligger der en grå zone med nogen, vi ikke helt ved. Og i stedet for at lave meget fine gradueringer og sige, at det her er meget svært, så er det der, hvor vi slår halv skade og siger, så betaler Danmark noget for chancen, og medicinalfirmaerne betaler noget for chancen. For så kommer vi udenom det, der sker meget lige nu, at det er så svært, og vi hele tiden tænker, fordi det er svært, så lader vi være. Og så er det patienterne, som jo er os alle sammen et eller andet sted, som bliver gidslerne. Der fik du lige lavet en ny model i skal jeg gå herop, før jeg må sige noget? Ja, det er det, der er reglen. Der fik du lavet en ny model i virkeligheden for samarbejde. Hvorfor gør vi ikke allerede det? Ja, det ved jeg jo ikke, for den model er ikke ny. Jeg har ikke lavet den. Den har eksisteret lang tid. Vi har lavet en enkelt eller to i Danmark, men der er masser, der bliver lavet i udlandet. Den er ikke ny på nogen måde. Så vi ved, den er der. Pharma siger, de er interesseret. Medicinalrådet siger, de er interesseret. Og så sker der et eller andet. Og jeg tænker, mit bud er, at det er det der med det svært. Men det står bare for min egen regning. Der sker i hvert fald et eller andet, der gør, at vi kommer til at sige nej alt for tit, hvor vi så ikke giver, altså hvor vi fokuserer på risikoen og ikke på chancen. Mm-hmm. Vi kunne jo lige tage en pause her og så sige, når vi så siger nej, så er der jo nogen, som vi hørte patienterne lige før, der så sagen i egen hånd og rejser ud i verden, for eksempel samler, hvad der findes af økonomi, man kan skrabe op. Der kunne jeg godt tænke mig lige at lave en lille survey. Vi kan godt fornemme, hvad det er for et rum, vi står i, ikke? Men vi kunne godt lige lave en lille survey. Er I med på den? Ja, det er godt. Ja. Hvor mange kender nogen, eller har selv lavet private indsamlinger for at kunne tage ud i verden og få en behandling, de har lyst til, som de ikke kan få i Danmark? Ja. Hvor mange har taget store lån i deres egne huse? Ja, der var nogen derovre. Ja. Kender nogen, som har taget store lån i deres egne huse? Ja. Og hvor mange kender nogen, der har været i udlandet, eller selv været i udlandet for at få en behandling? Ja. Så har vi fornemmet rummet, Mads. Ja. Hvad siger det dig? Jamen, jeg kender det, fordi nu sidder jeg jo også har kittel på en gang imellem, og det er jo noget, vi møder. Og det, der er svært ved det her, det er, at det er et blandet marked, man kommer ud på. Fordi ja, der er noget forskning.
Og det kan man sådan rimelig trygt gå ind i, hvis det for eksempel er Europa. Forskningsprojekter, de er godt reguleret, og man får en masse papirer, der siger, hvad er det for en vare, jeg går ind i, og den er ofte typisk betalt for, på en eller anden måde. Men der er altså også en del klinikker rundt omkring i Europa, der er meget privathospital i Europa, som tilbyder nogle behandlinger, hvor jeg vil sige, altså den brede danske lægestand rynker på næsen og siger, at det der det er simpelthen ikke i orden. Og det behøver du ikke engang tage til udlandet. Du kan tage til Lyngby og få C-vitamin for flere 100.000 kroner, som er fuldstændig udokumenteret, hvor den samlede danske lægestand vil sige, det er ikke i orden, ud fra videnskabelige principper. Så det er det ene del af det. Det er et svært marked at gå ud i, og nu har vi hørt på en historie, Bjarne, som går ind i noget, der så blev til et medicin kort tid efter, og så vidt jeg husker egentlig, eller så vidt jeg ved egentlig også er godkendt i dag. Ikke? Du var bare en pioner. Du ligger sådan lidt pioner inden for det der, var en first mover, så inden at der kom data nok på at sige, at du burde godkendes. Så det var en af dem, men der er jo mange lægemidler, som er i afprøvning, som ender med ikke at blive godkendt. Så vi skal huske, at det potentielt kan være et rigtig godt lod i lotteriet, men det kan også være et meget, meget dyrt lod. Ja, jeg så havde tænkt, det er en 1,5 millions lotto-lod, som Bjarne køber sig og vinder. Ikke? Altså, yes. Men den kunne også have gået den anden vej. Fordi ikke lige med karakter måske, men bare se med sådan lidt neutrale øjne. Ja. Nu har vi fået ridset banen op. Nu synes jeg, vi skal invitere vores... Og tusind tak for at tage os med ind med et kritisk blik i, hvad det er, der er på spil. Lad os få vores politikere på banen her. Fordi I har siddet og lyttet med, og I ved stadigvæk ikke, hvad der er i jeres konvolut, om det er et godt lod, eller om det er et ikke så godt lod. Det er jo de patienter, som vi er alle sammen, de danskere, som I har ansvar for politisk ude i regionerne. Hvad er de store dilemmaer for jer at se et system, som på nogle punkter er kritiseret, måske også det bedste, vi har, indtil vi finder på noget, der er bedre. Der kommer en skitse her. Men også et system, hvor vi kan se, at der er en del patienter, som tager sagen i egen hånd, i hvert fald kender nogen. Så vi spiller lidt med noget tillid til, hvorvidt det her er den rigtige model. Hvad tænker du? Ja, jeg synes jo egentlig, at det taler ind både i det, hvor kan man sige stadigvæk, hvor markant uligheden er i Danmark. For det er jo godt for dem, der kan tilvejebringe nogle midler, men det er der masser af mennesker, der ikke kan. Så synes jeg også, at det her, det måske ikke det, vi sådan så har været så meget inde på, men vi står jo politisk med det, at vi kan sammen med borgerne glæde os over, at vi kan så meget mere, og kan så meget mere inden for, kan man sige, sygdomme, tilstande, der før har været sådan en uhelbredelig karakter. Ja. Men at det går så stærkt, så forventningerne selvfølgelig også øges. Det øges både hos borgerne, og det øges også hos os politikere til, så skal vi jo have det i brug. Men der er så det andet i det, det er, at der er en økonomi, der tilsiger, at vi skal samtidig drive hele vores sundhedsvæsen, som gør, at vi skal hele tiden balancere det der, at når de her udgifter rent faktisk, når vi har en mængde af økonomi, hvordan er det så, vi fordeler den? Det er jo egentlig det handler om, fordi vi ved jo politisk, at når vi lægger æggene over i en kurv, så bliver der færre æg i den anden. Men det er helt klart, helt tydeligt, og jeg kan godt forstå, det kan jeg sagtens sætte mig selv i, også som borger, at forventningen til, at jeg kan blive behandlet for noget, som ikke var der for 15 år siden, den er da øget markant til det, og det er jo også lidt det, jeg synes, jeg fornemmer her i lokalet, at når mulighederne er der, så vil vi også have lov at kunne komme i nærheden af den behandling. Men det er jo det, vi også er sat i verden til. Vi er faktisk sat i verden til at prioritere, og så beslutte ud fra, hvad vi synes er en rigtig prioritering. Det var sådan kort sagt. Ja. Så du siger, at der er noget med, at de få på bekostning af de mange, der er de samme antal kroner, så vi skal hele tiden overveje, er det, vi skal bruge vores sundhedskroner på? Ja, altså jeg vil jo sige det sådan, at vi har faktisk... patientforeninger er en kæmpe styrke i Danmark i dag. Også fordi, at når man er patient, har man tit jo ikke kræfterne, og så er det rart at være en del af et fællesskab i det, og kan man sige, få nogle flere muskler. Men vi skal være opmærksom på, som politikere, at vi også har mange patientgrupper, hvor der ikke er patientforeninger, der tager hånd om dem og gør opmærksom på noget. Dem har vi bestemt et ansvar for. Og jeg skal ikke remse 10 op, men jeg vil bare sige, at hele
det medicinske område og alle mindre sygdomsgrupper, men også større sygdomsgrupper, som faktisk ikke får så stor bevågenhed, de er nogle gange nødlidende af, at vi gør stormskridt i behandling af nogle andre sygdomme. Hvad tænker du, Jakob Rosenberg? Fordi det er jo, du står jo også med patienter mellem hænderne hver eneste dag, og ved godt, at der er ulighed i sundhed. Og så har vi alligevel noget, som er så rasende spændende og udviklende og innovativt, og et eller andet sted jo også noget, der piger sådan en lægehjerne der. Ikke? Tænk, hvis vi kunne noget mere. Hvad er det for overvejelser? Deler du dem, eller er du lidt mere på handlingsholdet, eller hvor er du henne? Ja, jeg er nok lidt mere handlingsorienteret, men nu er jeg også kirurg i hverdagen. Det er jo lidt anderledes end jeg er mediciner, ikke? Nej, spil til side. Men jeg vil sige, for det første, så synes jeg, at vi skal have indført en 30-dages sagsbehandlingsgaranti i Medicinrådet. Ikke? Det vil være dejligt. Og jeg mener det faktisk alvorligt, for selvfølgelig kan de der godkendelsesprocesser gøres bedre. Det er jo klart. Det handler jo bare om, at vi får lagt nok midler i det her Medicinråd, og får de rigtige mennesker på, og den rigtige ledelse, så kan tingene gå hurtigt. Vi har jo set det inde i hospitalsvæsenet. Vi kan jo sagtens komme i mål med meget, meget hurtigere ventetider, end vi kunne for år tilbage. Så det er noget, jeg i hvert fald vil tage med fra den her debat. Det skal jeg nok påvirke alt, hvad jeg kan i mine politiske forpligtelser. Den har du fikset, en hurtigere sagsbehandlingstid. Det er vi glade for, faktisk. Men så vil jeg bare lige tilføje, det her med, at du siger, at alt det her med økonomien, og så jo, bevares. Men altså, regionerne har jo ret mange penge at gøre godt med. Jeg ved godt, at de bruges jo, men det kunne jo godt være, at de bliver brugt lidt forkert. Der er jo rigtig mange ting, vi bruger penge på i regionerne, som vi måske kunne gøre anderledes. Og så derved kunne allokere flere midler til nogle lidt dyre nye behandlinger til patienter. Det lyder jo næsten som om, du er i valgkamp. Altså, at, det har jeg også lige været. Det var til et helt andet parlament, det var ikke? Men, og vi er glade for, at du står her hos os. Men altså, hvad er det, som I går og spilder pengene på ude i regionerne? Som, altså, det kan jeg da ikke komme i tanke om egentlig. Altså, hvor er det, du siger, at så kan vi godt spare? Hvad forestiller du dig? Altså, der bliver brugt mange millioner på administrative opgaver, som kunne simplificeres. Der bruges hundredvis af millioner kroner bare på at drive driftsudgift på sundhedsplatformen. Nu taler vi om de østdanske regioner. Og vi bygger vaskerier og sterilcentraler og alt muligt for... Jamen, jeg kan slet ikke få tallene ud af min mund, for det perfekt. Er så grotesk. Så nu har du fikset ekspeditionstiden i Medicinrådet, og du har sparet regionerne for en masse de østdanske regioner. Ja, det er østdanske. Det lyder simpelthen så godt. Ja, og der skal ikke ryddes for meget op, eller vi vil gerne have steriliseret stadigvæk. Skal bare have en kirurg på banen, så kører det. Ja, det er godt. Der blev skåret og fedt fra, det kan jeg godt høre. Hvad siger du, Mette Hvidt Hansen? Altså, det her, det er jo liv og død for de patienter, som står der alleryderst og siger, der er ikke mere medicin på hylderne her til mig. Jeg bliver nødt til at tage sagen i egen hånd. Hvad tænker du? Jeg bliver lige nødt til at komme med en disclaimer og sige, at det er de østdanske regioner, der bruger rigtig mange penge på det her med administration og sådan noget. Vi har en anden platform over hos os. Så vi bruger pengene på patienterne. Helt enig. Tak. Ja, 100%. Så vi har ikke en stor kasse med penge, hvor der står tand og fjæs på, fordi vi bruger pengene på patienterne. Når det så er sagt, så er jeg også måske en af de eneste her i rummet, som vil sige, at jeg synes faktisk, at Medicinrådet har været en gevinst for det danske sundhedsvæsen og for de danske patienter, fordi Medicinrådet også har været med til at presse prisen på noget medicin. Så vi har faktisk kunne få noget medicin til en lavere pris, fordi vi har Medicinrådet. Og det gælder selvfølgelig ikke på det brede, men på nogle områder. Så Medicinrådet er ikke kun skidt. Det der også er med Medicinrådet, de 7 principper, så det var dejligt, du tog dem med op, fordi jeg taler altid om men jeg kan ikke lige huske, hvordan de er. Fordi vi kunne snakke om det her princip nummer 7, ikke? Som jo også er meget inde på, jamen vi skal have noget, der er evidens for. Vi skal ikke proppe alt muligt tilfældigt i vores patienter. Vi skal vide, at det her faktisk har en helbredende virkning. Men der er vel også et stykke fra noget tilfældigt, altså de der C-vitamin, som du taler om, og så til noget, som faktisk er en pionerpatient, der rejser ud lige før, at medicinen faktisk bliver, jeg vil lige sige helt almindeligt i Danmark, men noget af det, som vi tror på, er en del af den gængse løsning. Præcis, og det er jo der, hvor økonomien kommer til at komme ind i det, fordi vi vil jo gerne være pionerer i alt. Vi kan godt lide som et lille bitte land at gå foran og kunne det hele først.
Men vi bliver nødt til at erkende på det her område, at det kan vi simpelthen ikke. Og derfor er det jo godt, at vi har det 7. princip, sådan, så vi kan sende patienter ud af landet til den her behandling. Grunden til, at jeg har taget alt det her med herop, fordi jeg skulle lige finde den her artikel, der var i Jyllandsposten i starten af maj, som netop kritiserede, at i nogle regioner var der flere patienter, der blev sendt ud, end der var i andre. Og som opfølgning på det, så har vi faktisk i danske regioner, for netop at skabe mere geografisk lighed, er vi i fuld gang med at sætte nogle principper op for, hvordan vi gør det, så vi gør det ens over hele landet. Fordi vi er jo enormt opmærksomme på, at vi gør det så nogenlunde ens. Fordi vi skal også huske, at vi har patienter er forskellige, så vi skal have ens rammer, men vi skal hele tiden sætte patienten i centrum, når vi arbejder ude i regionerne. Og det er det, der er vigtigt her. Så jeg vil gerne være med til at sige, at vi har et fantastisk sundhedsvæsen i Danmark med de midler, vi har til rådighed. Jeg har lige lyst til... Jeg er på. Ja. Jeg har lige lyst til nemlig at spørge ind til den med prisen og din ros. Jeg er egentlig enig med dig for så vidt, at Medicinrådet har sat styr på nogle ting, som før var rent Wild West. Så spørgsmålet, om de har gjort det godt nok. Det tror jeg tror, der er meget arbejde med stadig. Det vil du sikkert også give mig ret i. Men noget af det, der handler om prisforhandling, det er jo de der 400 dage. Altså, hvor vi lige haft, jeg kan se, at der er flere af der er brystkræftpatienter, så kender I diskussionen om det her stof, som kommer på markedet, har vist effekt. Data er ret gode. Det bliver godkendt i Sverige, men vi får nej i Danmark. Og så kommer der en forhandling i gang, og der går, jeg ved ikke hvor lang tid, det meste af et år, eller nogle dage, og så bliver den godkendt her for en måned siden, til en helt anden pris. Så der er noget med at sige, okay, hvis vi har den her mulighed for at sige nej, og så stille og roligt tålmodigt gå i nogle prisforhandlinger, så får hele Danmark, altså det bliver pludselig mange penge, en anden pris. Og så kan jeg også spørge Jacob, er du villig til at give den mulighed, kaste den mulighed over styr for de 30 dage? Fordi så vil de bare blive, så kommer jo farmaindustrien jo bare op og siger, okay, vi kan godt vente 30 dage. Men man skal også være modig nok som Medicinråd til at sige nej en gang imellem. Netop fordi, at prissætningen er jo fri på det her marked. Det skal man huske. Altså, hvis jeg har et medicinalfirma, jeg kan bare sige, at denne behandling, den skal koste 10 millioner eller et eller andet, eller 100 millioner. Det er jo selvfølgelig helt urealistisk. Men jeg kan jo sige, hvad jeg vil. Ikke? Og derfor bliver man nødt til at have et medicinråd, der en gang imellem tør at sætte foden ned og sige, okay, det her det er simpelthen ikke value for money, så derfor har de ret til at sige nej. Det er jo en del af mekanismen, desværre for patienten måske, men det skal baseres på, om evidensen er hård nok til, at prisen står mål med udbyttet. Ikke? Ja, og så vil jeg lige sige, jeg var i en debat med direktøren for Medicinrådet tidligere i dag, som siger, at de er nede på 147 dage behandlingstid. Lige præcis, fordi jeg tænker, det var den grønne og den lille, altså de sidste to dele af din søjle. Så ved vi ikke, de der to lysrøde, hvor lange de er. Så de har det i hvert fald... og jeg bliver også nødt til at sige, jeg kan ikke huske, om det har været på åben eller lukket dagsorden i Danske Regioners bestyrelse, men jeg er sikker på, at det er kommet ud i hvert fald, at vi har sendt flere midler afsted over i Medicinrådet på den anden side af gaden. Og der er blevet ansat flere personer, og behandlingstiden, tiden er blevet kortere. Men lige så vel som det tager tid for os ude på sygehusene at komme ned på ventetiden fra før corona, så tager det også tid at få kadencen op på behandlingen derovre. Fordi det skal gøres ordentligt. Det skal vi holde fast i. Du vil gerne tale om internationalt samarbejde? Ja, så vil jeg lige spørge ind til det, muligheden for internationalt, men skal vi lige... Jamen, er vi lige nået på banen inden lukketid? Ja. Der er jo dem, der mener, at Medicinrådet burde nedlægges, fordi at ansvaret... Nej, okay. Det er også fuldstændig ligegyldigt. Værsgo. Anja Skjoldborg Hansen, forkvinde i Brystkræftforeningen. Jeg er formand, ja, men ellers tak. Godt. Godt. Skal jeg bare stå her? Ja. Jeg har da citeret for her, at det er politikerne, der bør træffe beslutningerne. Hvad mener du med det? Det er i hvert fald politikerne, der skal stå på mål for beslutningerne. Jeg synes, den konstruktion, vi har i øjeblikket, hvor Medicinrådet er uden for politisk kontrol, på den måde, at ingen politikere vil tage ansvar, fordi de refererer til armslængdeprincippet og siger, at der foregår en faglig vurdering i Medicinrådet, at det er ansvarsforflygtigende. Det er uden for demokratisk kontrol. Medicinrådet er ikke på valg. De etiske beslutninger, de etiske prioriteringer, der sker i Medicinrådet, for det gør der, når man prioriterer mellem behandlinger, når man prioriterer, hvilken pris et menneskeliv er værd,
den er fritaget for demokratisk kontrol, som vi ellers bryster os af i demokrati. Men der er vel, det er vel en myndighed, ligesom alle andre myndigheder, som jo heller ikke er befolket af politikere, men som bliver holdt øje med af de politiske instanser. Jeg tror ikke, jeg har sagt, at det nødvendigvis skal være politikere, men der skal i hvert fald også være nogen, og det har jeg jo så også læger og andre, der også har ment, der skal også være nogen, der er med til at tage de beslutninger, som ikke kun netop er fagfolk. Det er ikke en beslutning, man kan overlade til læger og økonomer. Det er en beslutning, som også er en etisk beslutning, og som også er en politisk beslutning. Hvad vil du gerne have, at politikerne her gjorde anderledes, så kiggede ind i Medicinrådets arbejde? For jeg er lidt i tvivl om, det er jo ganske almindelige mennesker, jo, de kan godt være fagligt kvalificeret også til at vurdere det, men de er jo politikere og folkevalgte uden egentlig nødvendigvis faglig kompetence. Altså politikerne skal jo starte med at erkende, at den benhårde prioritering, der sker lige i øjeblikket, hvor man siger nej til effektiv behandling. Det er jo ikke sådan, at der kun bliver sagt nej til kvaksalveri og ineffektive og dårligt begrundede ansøgninger. Der bliver også sagt nej til dokumenteret effektiv behandling, som er accepteret og dermed til rådighed i vores nabolande. Og det vil sige, indirekte kan man sige, at betalingsvilligheden for kvindeliv i vores tilfælde ved brystkræftpatienter, den er højere for svenske kvinder, norske kvinder, tyske kvinder. Deres liv er simpelthen mere værd. Så har vi diskuteret det i formiddag, så det siger de så, nej, hus forbi, selvfølgelig er de lige så meget værd. Men indirekte så betyder det jo, at når vi har den praksis, så bliver deres liv lavere værdsat, for vi vil ikke betale for det. Ja. Så derfor så bliver det et politisk ansvar, og dermed er det også et politisk ansvar, man vil stå ved, hvilken økonomi har man givet til regionerne fra Christiansborg, og hvilken økonomi har man afsat til medicin, og dermed, hvad er det for en etisk dilemma, man står i, når man skal prioritere de midler, der nu engang er. Og det er klart, jo mindre den pose penge er, jo lavere bliver et leveår værdsat, fordi at så er der bare ikke råd. Og det er et problem, og det er et problem, der ikke kan løses i råd, som der er i dag. Det kan heller ikke løses i regionerne, fordi økonomien er blandet sammen mellem medicin på den ene side, og alle de andre ting, man bruger penge på den anden side. Så en løsning kunne være at sørge for, at økonomien i højere grad er adskilt, så medicinudgifter løftes ud af den samlede prioritering, så det ikke bliver et nulsumsspil, og i højere grad også måske løftes nationalt. Så du siger flere penge til medicin i virkeligheden? Fald, ja. Okay, godt så. Mette Hvidt Hansen, hvad siger du? Jamen, til det sidste, Anja, så har det jo været en del af vores input til økonomiforhandlingerne, som vi lige har overstået. Og jeg har også sagt før, at vi har fået den bedste økonomiaftale, vi har fået i mange, mange år. Det betyder ikke, at det er nok. Og vi har netop også været inde, og der kan vi så takke Novo for fordi pludselig så kommer der sådan et produkt på markedet, som alle folk ser. Det er ikke sådan meget specialiseret til en lille sygdom. Det er enormt bredt, og så pludselig så står vi der og har brugt 1,4 milliarder mere på medicin, end vi plejer at gøre. Fordi lægerne heldigvis udskriver det, og der har en effekt på patienterne. Så vi vil gerne have Christiansborg til at være mere med inde i det. Og vi hørte også, Anja og jeg, i formiddags, at Per Larsen, som er sundhedsordfører fra De Konservative, det synes han også er en super god idé. Så må vi jo se, om vi kan få det igennem presset ind i Folketinget, så det bliver sådan. Men vil det ikke altid være nulsumsspil? Altså er det ikke bare at flytte fordi det der letter det ved, det er, at så er det en mindre del af vores budget. Altså, så skal vi kun betale halvdelen. Så kan vi godt være med. Det er sådan lidt deleøkonomi-agtigt. Og så bliver der jo holdt øje med Medicinrådet. Både fra danske regioner, men jo også fra Folketinget. Så når Anja Skjoldborg Hansen siger, politikerne bør træffe beslutningerne, så har du faktisk ikke lyst til mere politisk ansvar for at træffe de beslutninger, der bliver truffet i Medicinrådet, end det du har allerede? Jeg synes, det vil være rigtig, rigtig svært for mig som djøffer, og det er ikke, fordi jeg har kolde hænder. Men jeg er økonom af uddannelse. Jeg kan godt have nogle etiske overvejelser. Det er der masser af etik i politik. Men jeg synes, det vil være en opgave, som jeg simpelthen ikke er kvalificeret til. Og jeg er bange for, at jeg kommer til at sætte nogle patienter i spil, ved at jeg skal komme dybere ind i det her, end jeg er. Fordi vi sidder jo og holder øje. Vi har årlige møder i bestyrelsen med Medicinrådet, ligesom vi har med Amgros, som køber medicin ind til vores sygehus. Og der er et samarbejde, udover at vi bor lige på den anden side af gaden fra hinanden.
lige præcis på det her område, der skal vi som politikere tage ansvaret på os, men vi skal også overlade de der beslutninger til eksperterne, fordi det er ikke noget, man kan nøjes med at have en holdning til. Der skal man altså også have en viden. Det var Jacob, der rakte hånden. Jamen, jeg vil bare erklære mig helt enig, fordi politikerne... Skal du så ikke med i regeringen? Jo, det er fint. Politikerne har jo ikke, nu taler vi regionspolitikere, vi har jo ikke forstand på detaljerne, de faglige detaljer i det, der kommer. Det er umuligt at have det. Og jeg vil sige, jeg er lykkelig, som politiker er jeg lykkelig for, at vi har Medicinrådet. De skal bare være stærkere. De skal være bedre bemandede, have mere power, så de kan ekspedere tingene sagligt og hurtigt og godt. Og så vil vi som politikere jo nødvendigvis selvfølgelig følge deres råd. Altså, jeg kan ikke se, at der er andre muligheder. Nej, så det vi egentlig hører så, bare for at spille tilbage for politikerne her, det er, når der kan have mulighed for, at man går ud fra, at du siger det samme. Du vil godt stå bag Medicinrådet. Det står i last og bræst med. Det vil jeg bestemt, ja. Så I har politisk, altså når halvdelen bliver afvist, eller hvad hedder sådan, ikke afvist, men ikke anbefalet. Afvist, det vil sige, at vi ikke behandler den, men de bliver behandlet, og så bliver de ikke anbefalet. Det vil ikke godt stå på mål for. Det kan godt være, at I tager en intern diskussion om, hvordan det skal være i fremtiden. Det tror jeg også, vi kommer ind på. Men det står jeg på. Men jeg vil gerne vide, hvorfor det bliver afvist. Ja. Altså, det er jo lidt så der er noget i den der algoritme, som jeg fik det kaldt før, eller den sorte boks, som du godt kunne tænke dig at kigge ind i. Se, her står du så pænt og venter. Rita, kom lige op til mig. Se, nu får du den der, og så kan du stå her foran politikerne. Rita O. Christensen, formand. Bare i orden. Ja. Formand for Patientforeningen for Lymfekræft, Leukæmi og MDS. Hvor mange er I jeres patientforening? Fordi jeg synes jo ikke, I larmer helt så meget, som jeg hører jo tit fra... Vi er jo heller ikke så store. Nej, det er det. Nej, vi har 1250 medlemmer, sådan cirka. Ja. Og hvad siger du til, at vi har nogle politikere, som siger, det er ikke vores bord at træffe tættere beslutninger ind i Medicinrådets arbejde, end det vi gør. Vi er den demokratiske garant for, at de er dygtige nok i Medicinrådet. Jo, de skulle da måske nok arbejde lidt hurtigere, den slags, så vi vil gerne give dem nogle flere muskler, men det er altså ikke et politisk ansvar. Hvad siger du til det? Altså, jeg vil først og fremmest starte med, hvor meget har Bjarne egentlig kostet i de 8 år, han har fået den behandling, han har været det hele igennem. Det kunne jeg godt tænke mig at vide, og der burde også være lidt mere forskning i, hvad det ellers koster af behandling, inden han når dertil, hvor han må tage det sidste, eller trække det sidste strå. Og det synes jeg er urimeligt, at vi sætter det op, sådan at politikerne skal gøre sådan og sådan. Jeg synes, man skal forny systemet. Et eller andet sted, så burde man tænke på, hvor stor effekt har den, i stedet for at man går ind i økonomien. Man ser det større billede, end bare lige økonomien i medicin. Jeg ved godt, at det er dyrt, og man kunne forhandle til priserne. Det er ikke vores opgave som patientforening. Vi er jo egoister. Selvfølgelig vil vi jo gerne have, at patienterne får den bedste behandling, ligegyldigt hvad. Og det er politikernes opgave at gå ind og regne på det. Og alle vil gerne have, at patienterne får den bedste behandling. Både politikerne, onkologerne og patienterne også alle sammen. Jeg kan godt være i tvivl om, politikerne er interesseret i det samme som patientforeningen. Hvad mener du med det? Jeg mener bare, at vi er nok mere egoister, end politikerne tænker mere økonomisk. Og selvfølgelig er det deres opgave at forhandle om. Men betyder det så, at du er mere interesseret i dine egne patienter, i din patientforening, end du egentlig er interesseret i alle de andre patienter, som politikerne også har ansvar for? Nej, bestemt ikke, men nu arbejder jeg for lymfekræft og leukæmi. Det er det. Det er en meget, meget spændende diskussion. Ja. Se, jeg tror, vi skal have en onkolog på banen her, fordi der er jo noget med det der med, hvorfor giver vi ikke bare patienterne det, der virker? Ja, det er fordi, at det er utroligt svært at vide, hvad der virker. Der er noget med en interaktion her. Der er noget med at sige, der skal være en mulighed for at prøve nogle forskellige dage. Fordi vi ved jo ikke, hvad der virker på dig, før vi går i gang med at behandle dig. Så der skal være en eller anden form for bredde i, hvad vi kan sådan principielt kan tilbyde. Vi er også nødt til at fastholde at kunne kigge dig i øjnene, og så kunne informere dig om, hvilke bivirkninger der kan være ved det her, og så rent faktisk vide det på et eller andet tilstrækkeligt niveau. Og så er der jo bare alle de usynlige patienter, som Anja lidt spørger ind til, og det er jo dem, som så, når der skal laves prioriteringer,
dem, der ikke rigtig er plads, så dem, der ligesom stille og roligt så ikke fik de midler. Og dem er der jo nogen, der skal tage hensyn til. Det er så ikke lige mig, det er politikerne. Og det, som vil sige, det er, at vi bruger jo pengene hvert år. Det er meget sjældent, der bliver sendt penge tilbage fra sundhedsvæsenet. Ja. Men der er jo data derude i nabolandene, så jeg synes også, at man kunne tage det i brug. Ja, jeg får lyst til at egentlig supplere, for jeg synes egentlig, det er fint lige at få de her synspunkter frem. Ja. At det er rigtigt, som du jo faktisk også siger, at vi skal tage det bredere blik. Og hvis jeg blev patient den dag i morgen, så vil jeg jo have det samme behov, som du netop udtrykker, som du skal advokere for de patientgrupper. Jeg synes bare, at jeg kan mærke politisk med det, vi sidder i på sundhedsområdet. Der kommer så meget nyt. Og derfor er det faktisk jeg kan mærke, det er det, vi sidder og hvad skal man sige, fægter med, når vi sidder i vores budgetforhandlinger i regionerne også, altså i vores egen lille region, men vi sidder der, fordi så er der faktisk hele tiden nye ting, så de nye tiltag og udvikling, det fylder ret meget i den portion penge, der er tilbage, og kan man sige, arbejde med det. Tit så er vi nede og finde i kassen, og det vil jeg også påstå, Jacob, hvor der hele tiden skal findes administrative besparelser, fordi vi vil have et større råderum til det, der er det behandlingsnære. Så faktisk fylder det meget i budget, hvad er der af nye ting, der byder sig til, vi skal finde penge til. Plus alt det i det nære sundhedsvæsen. Plus det, at vi gerne vil forebygge noget mere. Så det er en balancegang, det her. Det er det helt bestemt. Jeg tror ikke, altså jeg kan jo bare registrere også med den sidste økonomiaftale, at selvom den var nok så god, så sad vi da også slukøret over, at vi ikke fik penge til mere medicin. Fordi vi ved, at vi kommer ikke til at kunne holde budgettet. Og så betyder det, at vi skal finde og skære nogle andre steder. Ja. Ja, og en anden ting, som jeg lige vil tilføje også, at jeg synes, det er for dårligt, at man ligesom skærer i budgetterne for hospitalerne, for netop derfor, så kommer der ikke en underskrift. Ja, der er der forskel mellem regionerne, fordi vi har i Region Syddanmark netop bestemt, at det her, det kan være så stor en belastning for den enkelte afdeling, så det ligger i en central pulje for hele regionen. Så har vi en læge, som siger, jeg synes det her, og sætter underskriften og sender det ind, jamen så er det ikke, at så ved du, jamen, så bliver jeg nødt til at fyre en sosu på min afdeling, for at sende den her patient afsted, fordi der er en central pulje til det. Netop fordi, det skal ikke være det handler om. Ja, men det har vi også i regionen. Ja, og det tror jeg, vi alle sammen forsøger at gøre, og netop det her med at sige, at det skal ikke være økonomien, det handler om. Men vi bliver også nødt til at være realistiske og sige, indimellem så bliver det altså økonomien, det kommer til at handle om. Jeg kunne godt tænke mig at få udløst spændingen, fordi jeg har jo leveret lodder rundt til jer alle sammen. Er I klar til at åbne? Og prøv lige at give sidemanden et venligt og empatisk blik, hvis nu at dit lod er grønt, og naboens er rød, og tør ikke. Der er en herovre, der ikke tør kigge. Det er også illustrativt. Skal vi bytte? Vi ved jo ikke nu, hvad det betyder. Nå. Jeg vidste ikke, jeg var rød. Nej, men sådan er det med mange af de konservative. Ja, det er det. Det må gå på en. Og det er jo sådan, at de røde lodder er jo cirka halvdelen, ikke også, Mads? Fordi det er jo det, vi kan se. Det er jo der, hvor Medicinrådet siger, desværre, denne her kan vi ikke godkende til en behandling derude. Hvad stiller vi op nu fremover? Fordi vi kan jo ikke efterlade folk her, hvor der er sådan en stor efterspørgsel for flere kroner og øre ude i regionerne. Vi har patienter, som siger, jamen altså, for søren da, jeg kan jo kun lige forholde mig til det, som er det allervigtigste lige nu. Tidshorisonten er ikke lang. Hvad gør vi herfra? Ja, det synes jeg også. Nu har vi ligesom fået malet nogle problemer op. Ja, i den grad, der er endda problemer, vi ikke rigtig har noget omkring. Jeg synes, vi har en 5 minutters tid til at få løst det. Ja, og der er jo faktisk nogle ting på vej. Ja. En af de ting, det var det, som du, Tove, fik nævnt omkring samarbejdspriser, altså fleksible priser, og der var også noget omkring noget data og internationalt samarbejde.
uden at jeg skal stå og pege på det hele, men jeg kan stille et spørgsmål måske til politikerne. Ja, lad os gøre det. Men jeg hvordan vil I have det med? Er du også i løsningsmode hernede? Vil du være med? Du har en løsning, ja. Jeg holder mikrofonen. Nej, men du taler, jeg holder. Ja. Jeg kommer fra Kræftforeningen Tislerne, og jeg synes, det er rigtig kedeligt, at man altid kun taler om medicin. Vi har rigtig mange, jeg tror, vi har mindst 50 mænd i vores patientforening, som har rejst til Tyskland og fået nanoknife mod prostatakræft, med stort set ingen bivirkninger. Den behandling, vi tilbyder i Danmark, er tons mange gange dyrere end den behandling, man kan få ved nanoknife, og med meget, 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 meget større bivirkninger. Det er impotens, det er inkontinens, og det er så videre, så videre, så videre. Og der kunne man spare rigtig mange penge, så man fik lidt flere penge til at give nogle andre patienter noget mere medicin. Tak skal du have for os lige at bringe snitteriet tilbage. Hvad siger du til sådan en jeg er fuldstændig enig. Altså, den her diskussion har jo selvfølgelig koncentreret sig om det medicinske område, men der er jo lige så mange problemer i de kirurgiske områder, som man overhovedet ikke italesætter eller får på banen, og der er Medicinrådet jo heller ikke det organ, vi skal bruge til det. Ja. Men siger, tak for, at du nævnte det. Der er basis for kompetenceløft ude i afdelingen for skarpe knive. Det er der, nemlig. Ja. Yes. Ja. Der er nåle. Ja. De er de meget små knive. De lange knivsnat. Ja. Men det store spørgsmål omkring det internationale samarbejde, det er, nu har vi jo oplevet, der er Medicinråd både i Norge og Sverige og flere andre lande, som vi sammenligner os med. Der er samme struktur. Hvis man nu forestiller sig, at man på skift lod et enkelt råd behandle en medicinsag, og så skulle de andre bare falde ind, afhængig af den beslutning, der var. Hvad vil I tænke om det som politikere? I står med en kasse, og lige pludselig så er der et råd i Norge, der har sagt, det kan vi godt. Jeg vil sige, det er et meget konstruktivt forslag, Niels. Fordi det kan vi da... Hvorfor ikke gøre det? Altså, det kan jeg slet ikke få øje på argumenter imod. Jeg ved bare, at vi har været optaget af, om ikke vi kan slå os sammen med Norden omkring medicinindkøb, fordi vi mener helt klart, at vi vil kunne få nogle andre priser på det. Men altså faktisk må jeg jo bare tilstå, at den der tanke kunne vi jo godt selv have fået politisk. Så det der er oplagt at prøve at forfølge den, det håber jeg også, at du vil være med til. Med på listen her. Ja, så det gør vi da. Altså det der er oplagt. Ja. Det er ikke sikkert, der bliver tid til det. Se, ja. Det var lige præcis til det her, du vil bare sige noget. Ja. Der er mange, der gerne vil sige noget. Til det her, der bliver vi også nødt til at anerkende, at på trods af, at der er 3 medicinråd i Skandinavien, og vi har en idé om, at de agerer nogenlunde ens, så er der også nationale forskelle, der gør, at vi ikke bare en til en kan overføre. Men det skal ikke begrænse os i at gøre det. Altså, den her not invented here, den skal vi altså lige vippe ud og så sige, vi ligner hinanden så meget, så vi må kunne få et godt samarbejde her. Ja. Vi ligner Norden, Skandinavien noget mere, end vi ligner Sydeuropa. Og så den anden, som Tove nævnte, at sige, jamen hvis nu vi siger, at vi kun betaler for det, hvor det virker. Hvis vi tager en medicin hjem, den virker på halvdelen af patienterne, så betaler vi kun for halvdelen. Det kræver så, kan jeg så sige, at vi kan finde dem, og med den danske datastruktur og GDPR og alt muligt andet, så kan det faktisk godt være svært at finde de CPR-numre frem, hvor det virkede, og det tror jeg er en af grundene til, at det står lidt i stampe, fordi ingen rigtig kan finde ud af at få det der gjort. Se, vi har lige en uddybning og en løsning i forhold til det internationale, det nordiske. Ja, lige præcis. Dorte Barle til. Jeg sidder faktisk i Amgros, så jeg sidder som forhandler. Jeg tænker lidt på, vi er jo i gang med det nordiske, og det kører jo faktisk rigtig godt. Der er lige kommet en ny måde, man gør det på. Altså, vi har lige prøvet at lave en fælles nordisk, og vi har fået et nyt navn. Før hed det Fenose, nu kan jeg ikke engang huske, hvad det hedder. 4 bogstaver. Men det betyder reelt, at der er den her mulighed. Jeg tror på det, det kommer fremad. Det skal nok lykkes med det nordiske, fordi det giver jo fantastisk god mening. Tænk, hvis vi kunne nå 3 så mange gange vurderinger, hvis det var, vi delte op de 3 lande imellem. Så jeg tror, vi er på vej, og det håber jeg, at vi alle sammen i den sidste ende kan få bedre medicin og hurtigere. Og lad mig lige spørge en gang, hvorfor nøjes med det nordiske? Hvorfor ikke bare sige, at vi er europæere? Vi har lidt udfordringer. Firmaerne har heller ikke haft lyst til at søge. Så vi har jo lidt, at firmaerne har ikke lyst til at søge. De er død bange for at få et stort nej, frem for måske 3 eller 4 små nej. Så del og hersk, var jeg lige ved at sige. Ja, det er det. Vi øver os lidt. Ja. Jo, vi øver os lidt. Ja. Det skal have samme udgiftsmodel. Det er det. Præcis. Vi har et sundhedsvæsen, der ligner hinanden i Norden. Ikke? Er vi landet et sted, hvor vi kan se nogle løsninger for os? Der er inspiration til politikerne, der er gode forhandlere, der sidder og presser på. Kan vi komme videre, Mads? Vi kan godt stille politikerne det spørgsmål og sige,
kan vi leve med den her... nu er der er mange herinde, der er utrygge ved den behandling, de kan forvente at modtage i det danske sundhedsvæsen. En del af det skyldes prioritering. Kan vi leve med det? Kan vi leve med den mistro til, om du nu får det bedste i den danske model? Nej. Og der har vi jo en kommunikationsopgave. Jeg tør godt at stå ved. Jeg var faktisk inviteret i en prioriteringsdebat i torsdags, hvor man havde spurgt rigtig mange politikere, om de ville stille op, og jeg var den eneste politiker, der stillede op til det der. Og jeg påstår det, fordi de andre er nogle tøsdrenge. Altså, det kan jeg godt sige her i min sidste debat i dag. Fordi vi bliver nødt til at stå ved, at det er den opgave, vi er valgt til. Og det er sindssygt svært. Fordi vi bliver også berørt, når vi får de her mails, når vi får de her fortællinger fra jer. Så bliver vi jo også berørt som mennesker. Og så skal vi tage det mennesker og lave om til en politiker og løfte op og se det store billede. Og måske er det derfor, der ikke er ret mange, der stiller op til regionsrådsvalget. Jeg ved ikke, hvorfor, om det er det. Men det er da en svær opgave. Og vi bliver nødt til at sige, ja, vi skal prioritere. Fordi der er store sygdomme, der er små sygdomme. Og så er det det, som vi ikke rigtig har fået talt om, uligheden. Fordi alle jer, der sidder herinde i dag, I er jo nogle af dem, der siger, nu skal vi dele med kæmpe og gøre ved. Ikke? Altså, jeg vil så gerne kommentere på jeres kamp med de der forsikringsselskaber, hvor man tror, man har noget godt, og så når man skal bruge det, så det dækker vi ikke, det her. Så har man gået og følt sig tryg uden at kunne være det. Ikke? Så derfor skal vi holde fast i vores universelle model i Danmark. Det håber vi er enige om. Fordi vi skal gøre det bedst for flest mulige borgere. Selvfølgelig. Men vi skal også stå ved, at det betyder, at vi skal prioritere. Eller også, så er der nogle andre områder, der ikke får noget. Altså, så skal der flere penge til sundhedsvæsenet. Jamen, så kan vi ikke bruge så mange penge på uddannelsesområdet. Og det skal vi i hvert fald også. Ikke? Og så skal vi også huske, at vi skal tage hånd om de patienter, som ikke sidder her. Som ikke råber højt. Som bare anerkender, om det er sådan, det er. Som ikke har kræfterne til at få klaget. Og få hjulpet os med at gøre vores sundhedsvæsen bedre. De patienter er ikke her i dag. De sidder derhjemme og passer på sig selv, og dem skal vi så passe på. Og det er jo et rigtig, rigtig fint sted at slutte den her debat. Altså, det er dejligt, at der er nogen, der larmer og siger fra og stiller krav og beder om ordet hele tiden. Tusind tak, Anja. Fordi og det er heller ikke får det hele tiden, nej. Og det er så dejligt, at der også er nogen, som tager det politiske ansvar, som ikke altid er så vanvittigt populært, og kagen er kun så stor, som den er. Tak, fordi I også kæmper for at gøre den større. Tak for at stå derude i onkologien og prøve på at gøre alle patienter så raske, som det overhovedet kan lade sig gøre. Tusind tak for at stemme med. Jeg beklager altså meget, hvis I fik det røde lod. Men altså, så må I jo lige tage en god snak med Mads. Han er smadret dygtig. Så tusind tak for nu.